Hvad så, de ærede lytter? Velkommen til afsnit 4 af sæson 2. I dag så sidder vi faktisk med en, jeg har kendt i rigtig mange år. Jeg vil betegne ham som en af de flinkeste mennesker i dansk musik. En meget godhjertet mand. Den originale danske afrobeat-prins. Og hvis det nu skal være på en rap-ting, så har han også det til os, hvis det er. Det kan det hele. Og det er selvfølgelig Ice Kid. Orale. Velkommen til Ice. Tusind tak. Var det godt at se dig, mand. Det er en underlig tid, at vi lige pludselig sidder her. Folk var på vej til alt muligt. Vi havde et Bremen-show, vi rigtig skulle have lavet med noget live-podcast. Du havde Scandinavian-tur og alle mulige vilde ting. Men det skal vi tale om lidt senere. Frisk ud af en anden plads på Spotify. Ja, tak. Er det egentlig det højeste, du nogensinde har haft? Det er det. Det er det faktisk. Efter mange år. Mange års grind. Så vi ramte en anden plads med, er du dum eller hvad? Så det er sindssygt. Hvordan føles det, og hvorfor tror du, det lige pludselig er sådan? Det er på, kan du følge mig? Og jeg ved ikke hvorfor, men nogle gange, det er bare den rette sang, kan du følge mig? Det kræver bare den rette sang, som går ind på folk. Selvom jeg føler, der har været mange andre sange, der er bedre, og jeg har andre sange, der er bedre, kan du følge mig? Men you never know. You never know. Måske er det også bare timingen, ikke? Det der med, at jeg kunne huske i starten, så sagde jeg til folk sådan, lad være med at udgive din musik, mens der er corona, fordi hvad skal folk relatere til? De sidder bare derhjemme. Og jeg lover dig for, at nu, bro, det er sådan, at alle skal til privatfest, alle strandene er bare det der boom. Der er ikke noget fest, men der er ikke diskoteker, så det er sådan noget kl. 12. Restauranterne er blevet de nye disco og sådan noget. Og jeg tror bare, du nailer den sygt godt med timing. 100%. Og så udover det, så er det en lyd, som også bare er meget festagtig, altså sådan, ikke bare meget, den er født til fest. Den er født til fest, ja. Jeg tænker alligevel spille, lige 30 sekunder af den, bare lige fordi, at den bare boomer for tiden. Skal vi ikke lige gøre det? Ice Kid med, er du dum eller hvad? Lad os lige høre den en gang. Er du dum eller hvad? Sådan, ja, let's go. Er du dum eller hvad? Du ved, jeg er jo en meget ærlig mand, Ice. 100%. Og normalt er jeg faktisk ikke til den type beats. Jeg kalder dem Pelle Peter beats. Okay. Og jeg ved, at Pelle Peter har været meget vild med den her sang. Yeah. Og det vidste jeg bare med det samme, fordi det er bare, jeg ved bare, at det er det, han elsker allermest i verden. Så jeg tror, han sidder derhjemme og tænker, let's go. 100%. Så du skal snart have en uge til at gå lige med den her, eller et eller andet i hans program. Lad os håbe en A-rotation, man. 100%. Fordi at, men lad mig sige dig en anden ting, uden at det skal blive helt fucked. Så faktisk det her nummer kan jeg faktisk rigtig godt lide, selvom det er en af de lyde, jeg ikke er så vild med. Mm. Fordi det bliver meget sådan, nogle gange kan det godt lyde som sådan, okay, vi skal lave et hit her. Men så igen, når det er dig, der laver det, så ved jeg, at det ikke bare er det, fordi det er det, du kommer fra. 100%. Og derfor føles den lidt mere autentisk for mig, den her sang. Og så er det bare sådan lidt, jeg tror også bare, jeg er blevet lidt ældre, så det der med at spille festmusik hele tiden. Jeg kan godt lide nogle gange at spille noget musik, som måske har lidt mere en anden vej. Ja, dybere. Men selv sådan en som mig, som er, og det skal ikke lyde forkert, fordi Pelle Peter, han har den også nogle gange, forstår du, men jeg vidste bare, det, jeg kalder den Pelle Peter beat, og det er ikke nogen diss, jeg ved, at jeg kan sikkert komme til at lytte den mere, sådan noget med, hvad hedder det, der er altid gode vibes, men jeg synes faktisk, den kan noget. Hvordan blev du egentlig inspireret til den, til tracket? For at være ærlig. Og hvem har produceret det? Først og fremmest production, det har været Harmbrødrene, Asus Harm og Emil Harm, ikke? Og for at være ærlig, jeg kom bare til studiet, så var det sådan, jo, Ice, nu har vi lavet en masse ting. De har produceret AP og Øjne på mig og alle mulige singler, ikke? Mm-hmm. Jeg lavede en masse sammen. Så kom jeg bare i studiet, så var det sådan der, jo, Ice, vi vil gerne prøve at lave noget anderledes med dig. For du ved selv, altså, den slags beat, det er ikke det, jeg plejer at hoppe på. Og det er heller ikke det, de laver. Det er det, kan du følge mig? Så det er sådan, at vi prøver begge parter noget nyt-agtigt, forstår du? Og så var det bare, de smækkede beat på. Fik bare lige de første bars ind i hovedet, bare prøvede det. Og så tog jeg faktisk bare nogle andre bars, smækkede det ind, og så blev det til en er du dum eller hvad sang. Okay, sådan anthem. Anthem. Og alle, der ved, der har fulgt din musik i lang tid, det er sådan en adlib, du har, det er sådan en ting, du bare siger. Ja, yeah, ja. Yeah. I starten af sangen, slutter en sang, eller som en adlib. Ingen ved, alle spørger. Præcis. Nogle af de ting, som du ligesom fyrer af. Præcis. Så det er også bare det, jeg tror, DJ Khaled, der var engang, der sagde, at der findes ikke nogen hits, der findes kun anthems. 100%. Så hvis 100%. Du laver et anthem, så har du faktisk i princippet rimelig tæt på at lave et hit. Mm. Og det her, det er du dum eller hvad? Hvis du mener, at der er mange mennesker, der er dumme derude. Kan du følge mig, og de kan relatere til det. Hvor står der situationer, hvor folk de lige kan sige til deres ven, er du dum eller hvad? Eller, du ved, vi bruger det meget i vores sprog, bare sådan der. Så du ved, i det med beatet, det er lidt sådan der, du ved, den slags, og så bare altså, jeg har lige min egen sauce på den. Det gik i en enhed, og så blev det bare til, hvad det var, du ved. Jeg har ikke forventet, at det ville blive nummer 2, eller nummer 1, eller du ved, sådan noget der, overhovedet.
Men du er også lidt uheldigt, at det kommer på Gilly, at han udgiver Love, som er Danmarks største artist. Altså, så i princippet, du skal se det som en første plads. 100. Men du, du sagde, at du ikke selv havde regnet med det, men havde Lil G-Boy regnet med det? Hvad? Det tror jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad der er. Hvem er Lil G-Boy? Back in the days. The Young Eyes, Young Eyes. The Young Eyes. Hvor gammel er du der, da du begynder at tænke, jeg skal bare hedde Lil G-Boy? 11-12 år. Wow. Ja. Det er alligevel gode tider. Men som du selv siger, du har ikke rigtig regnet med det. Nogle gange så gør man bare sine ting, og så sker der magi. Det der med musik, du ved ikke, det som jeg sidder og tænker, en banger eller et hit eller en anthem, det er ikke nødvendigvis det, som er det, kan du følge mig? Det er bare det, jeg har lært med musikbranchen. Og sådan er det bare. 100%. Hvad hedder det? Jeg plejer altid at fortælle faktisk i Rejsen, som er podcasten, hvor vi ligesom starter med, hvor folk er startet, hvor de er, hvor de er på vej hen. Jeg plejer altid at fortælle sådan lidt, hvordan det er, jeg møder den her artist, eller finder den her artist og sådan noget. Og jeg tror ikke engang selv, du ved, kender historien. Første gang, jeg mødte dig, eller? Nej, første gang, jeg ligesom finder ud af, hvem du er. Ja. Vi har jo det major, vi lavede, der hed DDS. Præcis. Og så havde vi en, der var med ind over det, der hed Sufjan, en marokkaner. Okay. Og så på et tidspunkt, så siger han sådan til mig, han var sådan lidt vores A&R-agtig. Okay. Han var virkelig, han var med til at finde Frank Ocean og The Weeknd og sådan noget. Altså, okay. Vi snakker før folk vidste, hvad det var. Mm. Og så siger han så til mig på et tidspunkt, prøv lige at se den her video, prøv lige at tjekke ham her ud. Og så var jeg sådan lidt, ja, det er okay, men sådan lidt, jamen, du forstår det ikke, det er ikke det, du skal kigge på. Du skal kigge på potentialet. Jeg ved godt, det ikke er det der. Det var, jeg tror, det var Coco Chanel. Okay. Eller har du lavet en musikvideo før Coco Chanel? Jeg lavede 3 videoer faktisk før. Men det var det der... Hvad hedder de nu? Lad mig lige... Der var et, Hun er dejlig nok, så var der Hætte Trøje Ski Mask, og så var der Natpoesien. Det var Hun er dejlig nok. Hun er dejlig nok. Så det er faktisk ikke engang Coco Chanel. Okay. Det var Hun er dejlig nok. Hvor jeg havde det der hår. Præcis. Ja. Hvor at videoen også var lidt sådan low budget og sådan noget. Ja. Og så siger han så til mig, prøv at du forstår det ikke, det her er ikke det der, det er der, der kommer til at boom, det er der, der... Og jeg er sådan lidt, jeg har aldrig rigtig lyttede sådan rigtigt til den vibe musik, og så slet ikke på dansk. Så jeg var sådan lidt, han var bare sådan, lyt til potentialet, og han var sådan, se det ligesom en fodboldspiller, mand. En, du kan se, han er det der, men han er ikke det der endnu. Endnu, præcis. Og så var jeg sådan, okay, fint nok, og så droppede de bare, lidt efter, lidt efter, lidt efter, lidt, og så begyndte jeg sådan, okay, så begyndte jeg at forstå det, fordi det er svært at forstå noget for mig, når det ikke er noget musik, jeg lytter til normalt. 100%. Og nu, altså, nu ved vi, hvor mange år vi ikke har lavet ting sammen og været til de vildeste ting. Men det er faktisk historien om, hvordan jeg ligesom finder, det er faktisk Sufjan, der ligesom fortæller mig det. Og jeg er sådan lidt, det er fucking jern, det. Selvsigt. Og så ved du, hvad der sker, og så tager vi rundt og laver hvad som helst. Ja. Altså, jeg tror, det er den artist af alle, jeg kender, som jeg har haft til flest shows. Ærligt? Ja, ærligt. Okay, sit. Ærlig snak. Sit. Jeg tror måske Gilly også deromkring, men... Ja, så det er meget godt, at I ligger 1 og 2 år. Ja, ja. Hvad hedder det? Du er vokset op i Østervang, i Hillerød. Jeg boede der lang tid i mit liv. Hvornår flyttede du derfra? Jeg flyttede derfra, da jeg blev 18. 18? Okay, så alligevel meget din ungdom. 17. 17, ja. Men alligevel meget din ungdom. Ja. Hvordan var det egentlig at vokse op sådan ude for København? Altså, jeg har jo altid troet, at du kom fra Amager. Jeg kan huske, at vi stod til Distortion, og så siger jeg, drengene fra Amager, fra Cannibal Records. Og så kan jeg bare se, at din manager bare siger, kom lige over. Så siger jeg, bro, det er ikke alt sammen, der er fra Amager. Og så var sådan lidt, okay, sorry, man, det vidste jeg ikke. Der siger nej, der er faktisk kun 2, der var fra Amager. Og så ja, præcis. Resten var fra Nørrebro, ja. Og så videre også dit dat, ikke? Men at vokse op i Hillerød, det er specielt. Eller bare ude for København, det er specielt. Men for mig, så var det lidt mere specielt, fordi jeg var back and forth hele tiden. Ind mod byen, fra Hillerød til København, fra Hillerød til København. Både på grund af familie og venner og interesser og... Ja, en masse andre ting. Og du ved, jeg boede jo også i København, før jeg flyttede til Hillerød. Så du ved, jeg bare var meget frem og tilbage, men det var meget specielt. Det er stille og roligt. Det er ikke ligesom i København, hvor der hele tiden er gang i en, der skal ske noget, du ved. Du er bare på blokken, og det er bare kom, forstår du? Der er stille og roligt, du ved. Den tætteste kiosk, det er en køretur, forstår du? Okay. Så der er mange ting ved det, som jeg faktisk... rigtig godt kan lide. Hvad med den lokale Arbi? Var han langt væk? Han lukkede faktisk, da jeg blev lidt ældre, men han var lidt stenkast væk, forstår du? Lige ved Superbest og sådan noget der, forstår du? Og hvordan tror du, sådan en lokal Arbi så dig som en ung knæk? Hvordan vil han betegne dig?
Han har bare set mig som en af drengene. En af de gode drenge, en af de... Eller var der lidt... Var det, da du blev ældre, der tænkte sådan, må jeg lige tage mig lidt sammen? Da Abi, han var... Da Abi havde sin pizzeria, det var Østermang, der var det ikke det der tid. Nej. Så, der var det ikke. Okay. Meget forvirret, man. Hvad hedder det? Men det var bare... Var det bare toget ind mod København frem og tilbage? Og der var mange togture frem og tilbage i DSB. Ja. Man skal sige. Movien, ikke? Movien. Hvordan bliver du... så derfra, så hvordan bliver du egentlig introduceret til at lave musik? Var der nogle spots derovre i Østervang og Hillerød til studier eller klubber eller et eller andet? Nå. Jeg ved jo for eksempel, at du har sunget i... Ja, den syge ting, men i kirkekor. Ja. Altså, det er jo viser jo også bare, hvor musikalsk du egentlig er, og hvor din toneleje kommer fra, dine melodier, og du er meget melodisk. Du har en sang, der hedder Melodisk. Mm. Altså, har det ikke også meget med dig at gøre der? Jo, 100%. Jeg tror også bare, familien, de bare propper musik i mit hoved, siden jeg var spæd, kan du følge mig? Så det er bare, der har altid været musik, enten i radio, eller det ene eller andet omkring mig, så du ved... Ja, kirkekor, det gjorde måske lidt, forstår du, men... Mm. Så da jeg boede i Øst, så havde vi en klub dernede, og der havde de studie, ungdomsklubben, ikke? Men problemet var bare der, du ved, når du skulle ind og spille, det var med tid, og det var en time til to timer gang, forstår du, men dengang jeg kunne ikke færdiggøre sang på to timer, kan du finde mig? Jeg brugte tiden på at skrive dernede, og så du ved, og personen, der ind og spillede, det var en kvinde, og hun havde en anden vision, end jeg havde, kan du finde mig? Hun ville gerne have, at jeg skulle lave sådan noget kirkekor, mens alle andre ville gerne lave rap, forstår du? Vi ville gerne lave gangsterrap dengang, okay, for små, okay. Men hun prøvede at få alle drengene til at lave sådan noget kor og sang, og jeg ved ikke hvad, kan du finde mig? Så der var forvirring der, og det skal man sige, splid, eller hvad man skal sige. Mm. Så kan jeg huske, at den lidt ældre generation, de havde købt et studie lige pludselig, og så har de lagt det ned i kælderen, forstår du? Selvfølgelig. Så har de lagt det ned i kælderen, og så fra den ene dag til den anden, jo, jeg vil gerne prøve at indspille, så indspillede jeg faktisk min første sang ned i kælderen. Okay, okay. Med Geckos fætter. Med Geckos fætter? Har du ikke set? Gecko for UK. Gecko, nej, Gecko, min Gecko, den rigtige Gecko, man. Nå, jeg tror, du med en Gecko fra her. Hvor du syg, man. Hvor du krammer, man. Det har jeg ikke glemt, du. Ej, ja, okay, syg. Originale Geckos fætter. Okay, okay, shit. Ja, okay. Der indspiller min første sang, og så tog jeg til ungdomsklubben en anden gang, indspiller nummer to sang, og så, ja. Så kører vi bare på det. Og så, du ved, altså, jeg kan huske tilbage til den tid, hvor du så laver den her, hvad var det, den hed? Den der, hun er dejlig. Hun er dejlig. Mm. Hvad hedder det? Faktisk stadig en fucking god sang også. Nu var sådan, som sagt, den voksede på mig. Det var faktisk sådan 3 måneder efter, jeg var sådan, okay, den er god nok, du ved, ikke? Hvad sker der egentlig der i den tid? Du ved, altså, var det ikke nervepigerne at lægge musik ud? Altså, fordi det sådan, lige pludselig så skal alle vide, hvem du er. Alle skal have en holdning til dig, og... Var det ikke underligt? Det var det. Det var meget. Det var sådan der... Jeg skulle presses lidt, forstår du? Ja. Jeg skulle have mine venner støtte meget til at kunne sådan der hoppe ud i det. Jeg havde nogle venner, der så sagde til mig i lang tid, du ved, året før. Jo, men du kan godt lide musik. Du har altid, du ved, når vi sidder her og hygger og sådan noget, der så du bare laver freestyle, og jeg har nogle andre venner, der også lavede lidt freestyle, så du ved, hvorfor prøver du ikke bare, forstår du? Og dengang, der ved du godt selv, folk, de rapper ikke. Kan du følge mig? Selvom det ikke er så lang tid siden... Det kunne du spørge min redaktør om. Folk, de rapper bare ikke. Det har vi snakket om i alle interviews, vi har lavet. Folk, de rapper ikke dengang, for jeg svarer. Ja, det, så det var flot. For mig, det var det der... De siger til mig, gør det, men jeg så kigger ud og tænker, der er ikke nogen, der gør det også, jeg gør det. Og du ved, folk, der rapper, så griner det her. Det, selv dine egne venner kunne finde på det, kan du følge mig? Ikke min heldigvis, men det kunne venner dengang godt, ikke? Men jeg tog bare chancen og tænkte, okay, lad mig prøve at... Har prillet G-Boy-tiderne til noget nyt, du ved. Og jeg var lige flyttet fra Hillerød der, du ved. Okay. Lige flyttet fra Hillerød ind til København, så startede jeg faktisk med at tage i gratis studie herover i Vesterbro Nyskole. Nej, Vesterbro Ungdomsskole hedder det. Okay, okay. De har et studie nede i kælderen, du ved, ikke? Eller flere studier nede i kælderen. Så tog jeg bare derhen, stemte mig ind et par gange, bare på bang, fik indspillet 1, 2, 3 tracks, og så... kontakter, du ved, så lavede jeg bare det der grind, kontakter kameramand, bababam, for mig overtaget til at lave ballads video til mig, forstår du, det der højre venstre location, så gik vi bare i gang, kan du finde mig, og så fra det ene til det andet, så... Hvordan går man egentlig fra, at der er noget, der er så grænseoverskridende? Og du virker jo også meget som en privatperson. Du siger allerede, at vi skal lave interview. Jeg skulle ikke så meget for de her interviews, du ved generelt, ikke? Hvordan overvinder man egentlig den der frygt for, at lige pludselig man er en generet som du sagde på nogle af de sange, en generet tyk dreng. Du er også blevet lidt tyk nu, men du har det godt, da.
Det er, når man begynder at tjene penge, og det går godt, så jeg har ramt der 5, så kan jeg godt se det på dig. Jeg skal ikke snakke for meget, men det er jo bare et tegn på, at det går godt, og alle er lidt mere stille og roligt, hvad hedder det. Men hvad gør man egentlig? Er det venner, der skubber en i gang? Er det andre, eller er det en selv, der siger, okay, nu er det nu? For at være ærlig. For der er rigtig mange, der vil lave musik nu om dagen. Ja, men det er fordi, det bliver trend. Det er det. Nu vil alle gerne lave det. Nu ja. Dine venner, de griner ikke af dig, fordi de tænker, okay, hvis han gør det, han rammer det, så får han skar, forstår du? Det er sådan, der folk lige ser det nu. Ja. Dengang, de tænker ikke på det der. De tænker bare, du hopper ud som rapper, og så gør du dig selv til grinagtigt, eller et eller andet, du ved. Der er blandt andet følelse omkring det, ikke? Men ja, selvfølgelig. For at være ærlig, jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige, man gør det, men jeg kan sige, hvad jeg har gjort. Ja. Jeg er blevet skubbet af mine venner, men på samme tid, jeg vil aldrig have gjort det, hvis jeg ikke selv tog skridtet. Hvis jeg ikke selv tænkte, okay, lad mig gøre det nu. Fordi man kan blive skubbet så meget af folk, man har omkring sig, men hvis man ikke selv gør noget for det, eller selv tager sin mulighed, eller griber sin mulighed, du ved selv. 100%. Hvad hedder det? Var der noget ved det her med, at du lige pludselig begyndte at tage til København? Fordi i København på en eller anden måde, det er lidt mere stort i livet. Det der med, at jeg kunne huske, da jeg var ung, du ved, hvis man gik i bare lidt anderledes tøj, så blev man bare dræbt. Altså, og i København, der var det sådan lidt. Der kunne man godt tage lidt et eller andet på, hvor folk var sådan, åh, det stilede sko eller et eller andet og sådan noget der. Var der også nogle af de ting, der gjorde det sådan lidt, okay, shit. Det er lidt nemmere måske at gøre det her i København og komme en Hillerød, hvor at det er sådan lidt i udkanten. Du, forstår du, hvad jeg mener? Bror, selv dengang i udkanten, folk de havde short stil, hvis du var der. Du ved, Levi's one pocket. Bamsesko, piger, bamsesko til de der jakker til, bro, jeg altid synes, du ved, at folk har en speciel stil, når man kommer lidt ud fra København. Du, om det er Vestegn, eller om det er Nordsjælland, eller om det er på en anden side af broen, kan du høre? Ja, ja. Men nej, ikke så meget det faktisk, ikke så meget det. Nej. Ikke så meget det. Helt klart. Hvad hedder det? Jamen, vores podcast, den hedder jo Rejsen. Og det kom af, at jeg lige pludselig begyndte at tænke sådan lidt. Du ved, hvordan jeg er meget målrettet. Og meget sådan, arbejder bare 14 af og sådan noget. Virkelig. Ja, det er nærmest det eneste, jeg ved nogle gange. Tommer. Og så slog det mig bare sådan, at du, jo, det her med, at rejsen, den er meget længere end målet. Og når målet er der, så er det bare sådan lidt, så er det en ny dag. Artigt sagde sådan noget med, at du ved, han har stået på scenen, og du ved, slet ikke kunne forstå det, og så har han gået hjem, og så har han siddet og set, folk har tagget ham på My Story, og så har han fået mere ud af at sidde og se My Stories'ne, og blive mere glad, end at stå på scenen, og var sådan lidt, det giver jo ikke mening, fordi hvis jeg havde set en andens My Story, så havde jeg tænkt, jo, ham der, han er time of the life. Så jeg begyndte at tænke mig over det her med, at rejsen, den skal være lige så vigtig som målet. Og du slår mig som en type, som er rigtig god til at faktisk nyde rejsen, som en af de få. Du har aldrig virket som en stresset type. Du tager alt dit tempo og også bygger din karriere langsomt op. Hvad hedder det? Og så er der også den der African time, uden at det skal. Du ved, man skal passe på, hvad man siger i de her tider, kan du følge mig, men du ved. Men jeg kan følge dig. Men uden at være diskrimineret, men bare du giver mig ret, så har jeg et pas, tænker jeg. Hvordan har det været med dig? Altså, har du nydt alt det her, den her rejse? Altså sådan, og hvordan har du det med det her med, at rejsen skal være lige så vigtig som mål? Og sådan noget. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal formulere mig på det her spørgsmål, men rejsen er vigtig, vil jeg sige. Det er vigtigt at have en rejse, hvor man bygger noget fra bunden af, til du rammer dit mål. Og det er vigtigt at kunne mærke det der turbulens, forstår du? At nogle gange så går det bare ikke så godt, og så skal du bare kæmpe hårdere, eller hvordan skal jeg sige det? Gør dit job bedre, kan du følge mig? Men Hvad er det, jeg prøver at sige mig? Men sådan, altså, spørgsmålet går også meget. Jeg forstår fuldstændig, hvad du siger, men sådan noget med, at den her rejse her, at du husker at være i det og nyde det, og at din hverdag er fed, og det ikke kun er weekenden, når du står og optræder. Det er også i studiet, de hårde dage. 100%. Du har alle de her forskellige ting, de lange nætter og sådan noget. For at være ærlig, ikke? Bund ærlig, i det her interview, forstår du, der har været mange tider, mange år, forstår du, at den her rejse, som har været rigtig hård, kan du følge mig? Men bare som person, som jeg er ikke sådan en person, hvis du møder mig, og jeg har det hårdt, at du ved, du tit kan mærke det på mig, kan du følge mig? Fordi jeg har ikke behov for at vise dig, hvor hårdt jeg har det, du ved. Hvis jeg møder dig, så vil jeg helst bare give dig mit smil, og så bare, hey, har du det godt, bam, og så må jeg døje med mit eget efter. Og det er bare sådan, jeg har været som person, siden jeg var lille, du ved. Jeg holder mine ting meget tæt på mig, du ved, og jeg lader ikke påvirke andre folk, eller lade dem se, hvad jeg har ondt af, eller du har det hårdt. Så for at være ærlig, de første år,
du ved, der var mange årene, du ved, der var meget struggle, du ved. Jeg har været typen, som kunne hoppe ud på scenen, forstår du? Mm. Bam, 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 gør mine ting, du ved, lige sådan, jeg går ned fra scenen, og jeg er væk fra venue, forstår du? Så skal jeg i gang med nogle helt andre ting, eller så, du ved, så mit mood det er helt 180, forstår du? Men som person, jeg har bare altid været god til at bare sådan der skille mellem det, når jeg gør min musik, eller laver mit job, shows for eksempel, så du ved, så giver jeg bare 110%. Det, ligesom jeg fik inspiration engang, der var, kan du huske det der distortion show, der var ved Broen, hvor Skepta, han lige har mistet sin ven? Ja. Men han stadig kom, du ved. Jeg fik respekt for ham der, for det gav mig også, at jeg tænkte, jo, man, han har lige mistet sin ven. Ja. Han burde tage tilbage, og så bare gå ind og støtte hans vens familie, kan du følge mig? Præcis. Men han lavede stadig det show, kan du følge mig? Det har sat så meget i mit hoved, siden dengang jeg tænkte, jo, altså, hvad jeg går, uanset hvad jeg går igennem, du ved, jeg bliver nødt til at levere, når folk de regner med, at jeg skal levere, du ved. Og der har bare været mindset, du ved, som jeg altid har haft, men som du selv ved, musik, fodbold, karriere, det er ikke altid guld og grønne skove, kan du følge mig? Det er ikke altid sådan, som folk de ser det. Mm-hmm. Men det er okay, de ser det sådan, fordi de behøver ikke at vide, hvad der er i privatlivet, kan du følge mig? Og jeg er ikke en type, der kan lide at dele det, så du ved, op og ned, bro, op og ned. Det har været dejligt, jeg har nydt musikken og showsene, de gode shows og festerne og sådan noget, der har været. Yeah. Jeg har nydt det, mens det var, men du ved, der har mange ting og mange ikke så gode stunder i mellemtiden, forstår du? Men det er også en ting, sådan, du ved, nu er jeg selv opvokset med folk fra anden etnisk baggrund, og så er selv forældre fra Montenegro. Det er bare ikke så normalt at gå ud og vise følelser. 100%. Det er meget sådan, at jeg har altid været betegnet også som ham, der er den sjove og glade og alle mulige ting. Og sådan noget. Men hvis folk kender folk, og du er en menneske kender, så kan du godt se, at selvom folk er glade og smiler og alle de her ting, så kan du godt se på folk, igen, at der er eller andet bag i, du ved, ikke? Jeg kan huske, du ved, altså, jeg husker, jeg havde en snak med min kæreste om det, hvor hun var sådan lidt, men det er jo klart, jeg ikke forstår dig, hvis du ikke siger, hvad du føler. Mm. Og så er jeg sådan, ja, okay, men jeg gider heller ikke at lyde som en eller anden. Jeg er også sådan der, som du er på det punkt. Du. Jeg er måske lidt mere at snakke sal, jeg er lidt mere åben, men jeg er stadig pisse glad for det meste og alt 100%. Det der. Og jeg har bare fundet ud af det her med at negligere og fjerne sine følelser væk. Det gør intet godt. Det gør intet godt. Selvfølgelig spørger man godt foran folk, men man bliver 5 minutter til at gøre det til folk, man er tæt, og alle mulige andre mennesker, sådan, som virkelig sådan, betyder noget for en i ens liv, om det er for Jeg vil da være næsten 100% sikker på, nu kender jeg ikke dit familieforhold, men at det ikke er noget, du snakker med dine forældre om. Så er der, mener, fordi det gør man bare ikke i udlændingsforældre. Det snakker man bare ikke særlig, altså for det meste ved jeg, man snakker bare ikke særlig meget om sådan nogle der ting. Det er meget 100%. Lukket forum, ikke? I hvert fald visse ting, du ved. Der er visse ting, som man tænker, jo, jeg kan ikke snakke med mine forældre om. Ja, også damer, du ved. 100%. Det er først, når det bliver virkelig seriøst. Det og ældre, du ved, det kommer. Det der bare lærte mig, det var bare det her med, at nogle gange skal man bare sådan virkelig bare sige tingene, som det er, fordi så folk nogle gange bedre forstår en. Men man behøver ikke, som du siger, det sagde jeg også, jeg holdt et foredrag i går, jeg vil gerne fortælle nogle ting til jer. I har betalt, at det lukket forum, der er 30 mennesker, hvor det er, hvad der nu er. Der kan jeg godt åbne nogle ting op, fordi det kommer til at gøre foredraget bedre. 100%. At I ved det her. Men jeg har aldrig nogensinde sagt det åbent forum. Okay. Nogle ting, som du ved, alligevel er sådan, du ved. Ja, så. Men det er fucking fedt at høre, fordi at du ved, alt, jeg ved jo, det er Ice, der er glad, det er Ice, der laver gode vibes og alle de her ting. Det er svært at slå igennem, og det er jo ikke, fordi du slår igennem i dag jo. Nej, det er det. Altså, hvis der er nogen, der har været i gang, så har du fandme været i gang siden, altså, hvad 2000, og hvornår kommer det 14, der track egentlig? 14, ja. Du ved. Det er altså alligevel det er meget 6 år. Det er meget sygt at tænke på, fra 2014, da jeg startede, og 2020, der er meget stor forskel på også på branchen, på alt. Det er sygt. Det er sygt, men det er en helt anden snak. Det er en helt anden snak, det ved vi. Fornøjelse at lige høre om det, fordi at, jeg tror, det er meget vigtigt, at folk, der kommer til at lytte til det her interview med dig, at de lige pludselig ser en lille anden side. Og at det, man også, hvad hedder det, nogle gange glemmer, tror jeg, det er, at at du føler jo, at du lige startede. Det der. Er vi ikke enige om det? Jeg føler, at jeg faktisk lige nu har knækket det der, min lyd, forstår du, hvis man kan sige det. Og som du selv sagde i starten, det var svært for dig, du ved, at kunne høre det, og så tænke, jo, det er fucking fedt det her, fordi du ikke sådan der kender til den stil, du ved. Og jeg tror bare generelt mig i Danmark, der er ikke mange, der kender til det, som jeg laver, forstår du. Og det er også bare, der er også bare mange, når de hører det, så ligger det bare i boks, forstår du, de tænker, jo, det han laver der, det er det der Natasha, forstår du, eller dit dat, kan du følge mig? Hvor jeg så tænker, jo, hvis I bare vidste halvdelen af, hvad vi lavede, du ved, vores beats for det første, du ved, det er ikke fordi, det kører 100% afrobeat, du ved. Hvor for at være ærligt, jeg kalder mig selv en afroartist, forstår du, og jeg kan bedst lide afrobeat, men du ved, det jeg har lavet, du ved, det har altid været
lidt blanding af dancehall, og så lidt hip-hop kicks og sådan noget der. Og så den her sang har været lidt afrobeat, men lidt dancehall-inspireret, du ved. Der er altid sådan nogle mix, du ved, hvis man skal gå til bunds med det hele. Du kan ikke sige, at for eksempel Coco Chanel. Coco Chanel, der er dancehall-inspireret, kan du følge mig? Men der er elementer af andre genrer. Og det samme med blondiner, brunetter, eller er du dum, eller hvad, kan du følge mig? Man kan ikke bare sætte alle de her forskellige genrer, som jeg har lavet sange, under en kategori, kan du høre? Nej, nej. Og det er også, tror jeg, bare er nice for artister, det her med at kunne udforske deres lyd. Det 100%. Ved jeg, det er også det er bare svært at udforske sin lyd. Det er vigtigt, man. Fordi man har fans, der sådan, åh, nu er du gået det der, men prøv du, der er ikke nogen, der kender mig selv bedre end mig selv. Mig selv, præcis. Det dør. Hvis jeg lægger en sang ud, hvor jeg tænker, jo, folk ikke har hørt, hvad jeg kan, forstår du? Jeg har bare lige hørt lidt af det, forstår du? Som selvfølgelig man også på tidspunkt, at folk de skal høre, ja. Du ved, hvad man virkelig, virkelig kan lide selv også, forstår 100%. Du? Og det er også det, jeg sagde i starten. Og hvis det nu er, så kan du også lægge bars. 100%, 100%. Er det en vigtig ting for dig? Det er det, fordi jeg starter sådan, du ved ikke. Men med årene, så er det blevet... Med årene, det er blevet vigtigere og vigtigere, du ved, at jeg kan skrive noget, som jeg selv føler er vigtigt. Forstår du, at det ikke bare er fest og farver, du ved, jeg fortæller lidt om, hvad jeg kommer fra, eller hvad jeg har på hjertet, eller hvad mine tanker går, ikke? Går med. Og du ved, folk de definerer bare os forskelligt, forstår du? Du skal også tænke på, for eksempel, du ved, jeg selv meget inspireret UK rap, det 100%. Ved jeg også, du er lytter meget til, og mange har du også puttet mig på nogle artister, jeg ikke engang selv kender. Og omvendt, og omvendt. Ja, det håber jeg. Men hvad hedder det? Men det jeg vil sige, det var, at i UK går det jo fucking meget op i, og at du skal kunne spytte din bars. Og det er lige meget, om det er en melodisk sang, eller hvad det er. Du bliver nødt til at have nogle wordplay, nogle punchlines og sådan noget. Og så er vi faktisk også kommet til det stykke i podcasten, hvor jeg skal spille mit første nummer. Okay. Det her nummer, det er sådan et ret gammelt nummer. Det er med en artist. Hvis jeg skulle forklare folk, hvem du minder om, så vil jeg sige ham her. Og det er J-Hus. Okay. Fordi han har både melodiske, han har både rap-ting, hvis han vil det. Mm. Han har den her afslappet vibe omkring sig. Han er stadig også politisk, når han vil det. Mm. Han er meget artistisk også på en eller anden måde med de her melodier og sådan noget. Men jeg har faktisk taget et gammelt track med fra ham, for det var det første, jeg hørte fra ham. Okay. Som hedder Them Boy Pagan. Jeg har en sjov historie til den her sang. Og jeg har også en, men så lad os lige spille den engang, for jeg synes også, det er en af de fedeste sange, han har lavet. Så lad os fyre op for den. J-Hus med Them Boy Pagan. Let's go. Wow. Men altså, det er et af de bedste J-Hus nummer, synes jeg. Det er også det første, jeg hørte. Men det, der var sjovt, det var, at jeg følte den slet ikke i starten. Mm. Jeg kunne huske, jeg tror, at du også kender ham, en, der hedder Alagi. Mm. Det må være en fælles ven, vi har. Gambianer. Præcis, Gambianer. Fucking legende. Han kommer lige pludselig over til mig og siger, bro, du forstår det ikke, du skal booke ham her. Så var jeg sådan, mener du det? Det var lige der, hvor jeg har begyndt at booke Storms i Skepta og nogle af de her. Så det var altså rigtig early on, der var sådan, jo, ham er J-Hus, han er den varmeste. Og sådan. Så hørte jeg det der, den boy pack, og så var jeg sådan lidt, ja, okay. Og så lige pludselig begyndte jeg bare at elske det. Og så var det sådan lidt, så prøvede jeg at booke ham. Og så kunne jeg ikke forstå, hvorfor jeg ikke kunne booke ham. Okay. Jeg kunne ikke forstå det. Jeg var sådan, det var da galt. Hvorfor kan jeg ikke booke ham? Så finder jeg ud af, at han er i spillet. Den tid, ja. Du, og det var ikke, efter det var ikke rigtig sådan, du var sådan lidt, okay, selvfølgelig kan jeg ikke booke ham. Altså, vi kan ikke lave den der, hvor vi bare hiver ham ud for at optræde. Det gjorde jeg med Jamaica. Ej, det var ikke mig, der gjorde det. Det var, jeg tror faktisk, det var... Men han kom faktisk ud af fængsel for at optræde til den der distortion. Jeg tror, at det må have været Mufti eller sådan noget, tror jeg, drengene. Der var et eller andet dengang, hvor han kom ud og optrådte, og det var en meget syg historie. Fucking vild tid også. Jeg tror, første gang, han optrådte på en scene eller sådan noget. Men men long story short, det var nogle gange, så begyndte jeg at tænke, der er sket mange syge ting. Men hvordan har du det med den her sang? Hvad er din historie? Jeg kunne se, du var sådan, shit, da jeg spillede den. For at være ærlig, ikke? Det var et tidspunkt, hvor jeg arbejdede som telefonsælger ved siden af, ikke? Og så arbejdede jeg faktisk sammen med ham. Han havde det, ikke? Og så kom han bare hen til mig en dag, og han har hørt meget af min musik, fordi du ved, fra studiet dagen efter arbejde, jo, og så, du ved, hør lige det her, bam. Så han har hørt meget af de sange, som var på vej på det tidspunkt. Så var sådan der, jo, man, jeg hørte en UK-artist på mit liv, I lyder så meget engelsk, du ved. Nej. Jeg svarer, han sagde til mig sådan der, og du har ikke hørt ham? Og der har jeg ikke hørt ham før på mit liv, jeg har aldrig hørt ham før i mit liv. Det er som, jo, I minder så meget om hinandens stemme, og det måde, I laver flows, og sådan, og gik i dybden. Så man sagde, lad mig lige høre, hvad det er, du snakker om, forstår du? Så spiller han det der track, og jeg var sådan, nej, vi lyder ikke som hinanden. Også fordi det er lidt dårligt produceret mixet. Kan du følge mig? Det er det faktisk, ja. Og jeg var yngre og forstår det, så jeg tænkte, nej, minder ikke om ham. Jeg er mig selv og sådan noget. Jeg tænkte, jeg minder ikke om ham her overhovedet og sådan noget. Der, det der. Og jeg kunne ikke lige sang i starten. Du ved, så gik der måske lige en uge, to, og lige pludselig, den rammer bare, forstår du? Den rammer bare til sidst, forstår du? Så lige pludselig, så... Ja. Sygt nok, det er den samme person. Ja, sygt den samme, han er ny NR. Ja.
Skud Aladji, fucking legende. Skud. Man har været med mig i Montenegro og sådan noget. Yeah. Sådan en syg legende. Hvad hedder det? Syg, mand. Ja, men altså, jeg elsker Jay også. 100%. Det er meget interessant, det nye album, han også har lavet, som er sådan slet ikke kommercielt. Mm. Helt politisk. Total. Mm. Også lyden og sådan noget. Vi snakkede lidt om dengang. Mm. Og du har også en sang, der hedder Dengang. Hvad har du egentlig fundet ud af siden dengang? Jeg har fundet ud af meget. Jeg er blevet klogere. Jeg har fundet ud af, jeg er blevet meget klogere. Klogere blevet... street smart, eller klogere business, eller klogere... Begge dele. Både business og det andet, og musikalsk. Mm. Jeg er blevet meget klogere på musik og branchen, mm. og livet, for at være ærlig, ikke? Så den... Hvor gammel er du nu? Jeg er 23. Så fra dengang, altså dengang jeg lavede dengang, eller dengang jeg snakker om? Mm. Altså, hvad snakker vi yeah, om? Ja, hvad har du lært siden dengang og til nu? Fra dengang jeg snakker om i sang, eller fra dengang jeg lavede sang? Nej, bare dengang. Bare dengang, ja, ja. For jeg er bare blevet ældre, forstår du? Og jeg har bare fundet ud af at lide der. Lide af lide, forstår du? Hvad er gotta grind. Lide der. Er det hvad man gør det til, eller? Det kort, det er hvad man gør det til, og... Ja. Specielt. Specielt. Du må have lært en ting, hvor du tænker, okay, det her har jeg lært siden dengang. Du ved, det her, lige præcis det her. Du ved, det her skal jeg aldrig gøre igen. Eller det her, du ved, ikke? Kan du følge mig lidt? Ja, men det er bare, jeg skal er bare... Det, er det the blueprint, du ikke vil ud med her? bare for at gøre det kort, det er bare, jeg skal bare fokusere på min musik, kan du følge mig? Ja. Ikke for mange andre ting. Fristelser for, hvad hedder det? Ja, fristelser og distraktioner. Fristelser og distraktioner, du ved. Jeg skal ikke blive distraheret, jeg skal bare fokusere på musikken. Hvad bliver man egentlig distraheret af? Det kan være mange ting, for at være ærlig. Der er mange ting, der kan distrahere unge nu til dags. Mm. Og jeg har bare fundet af det, jeg skal fokusere på, det er musikken. Kan du høre mig? Det virker også som om, at når man for eksempel bare tjekker din Instagram, så er det bare sådan, det er en strictly business Instagram. 100%. Altså, på et tidspunkt, jeg overvejer bare at give den til mit label, du ved, sige, jeg vil styre den. For der er for meget distraheringer og sådan noget, du ved, fristelser og sådan noget. Du virker også bare som en privat person, altså meget sådan, altså, du ved, man kan se, at din Insta, det er sådan en... Jeg putter noget ud, og så skal jeg bare gøre min ting. Du virker også simpelthen, som man kan hygge. Man kan se de nye videoer, der sammen med de gamle gutter. Man kan se generelt, hvis man følger dig, at du er altid sammen med dem, du altid har været sammen med. Som, så virker som om, det betyder super meget for dig. Hvilket også bare viser, hvor autentisk du er. Altså en god person, som ikke glemmer folk og sådan noget. 100%. Hvilket mange mennesker kan gøre. Altså, men hvornår, altså sådan ærlig snak, ikke? Det er en sjov tid, vi interviewer hinanden i, fordi det havde været for 3 år siden, havde været en anden snak. Mm. Men hvornår gik det egentlig op for dig, at det er sådan lidt, ligesom sådan, okay, jeg har den, forstår du, hvad jeg mener? Og måske sådan lidt, måske kan jeg godt begynde at leve af det, og hvornår var det? Jeg tror ikke engang, det har været ved Blondiner og Brunetter, vel? Nej, det var fordi det ikke. Fordi det var sådan kæmpe, det er stadig dit største hit. Ja, det var meget tidligt, skal du tænke på. Altså, ja. Det var i 2016, det var Coco Chanel, Coco Remix, Blondiner og Brunetter. Det var min tredje single, forstår du, officielle single på markedet. Og du ved, selvom jeg følte, det gik stærkt, at den sang, den boomede, så tænkte jeg også, jo, folk, they know the value, forstår du? De forstår det på en måde. Og de kører det kvalitet, de hygger sig til det, ikke? Så jeg tror, jeg har tænkt meget tidligt, at jeg har den, kan du følge mig? Men der var jeg tænkte, jeg kan leve af det, det var nok, da jeg fik min første paycheck, forstår du? Ja. Sådan noget Koda shit, eller hvad? Ja, blandt andet. Yeah. Et eller andet, du ved. Bare en check, jeg fik, du ved. Eller var det et show? Kan du huske momentet, sådan der, hvor du var lige pludselig... Man plejer at sige, man kan altid huske det der moment, hvor man siger sådan... Okay, nu er det nu. Mm. Jeg kan huske, da vi vandt TV-prisen for at sætte af. Der var det sådan lidt... Og det er altså fucking 8-9 år efter, jeg startede med at lave det. Der følte jeg sådan, okay, nu er det nu måske... At det er det. Mm. Nu kan vi måske lave et eller andet, hvor det bliver det der. Selvom jeg faktisk har været selvstændig siden 2000 og... 11 eller sådan noget. Det har bare struggle til gengæld, men det. Kan du ikke huske det moment, altså sådan, du, hvor det er sådan der, hvor du sidder og tænker, okay, nu er det nu, der er ikke nogen vej tilbage, der er ikke noget, du ved, alt det jeg der. Jeg tror, der har været flere, forstår du? Jeg tror, der har måske været en periode, hvor jeg bare har haft mange shows, måske fået en god koda, og så har jeg bare fået meget kærlighed fra folk, hvor de sådan, da jeg har mødt mange folk på gang, hvor de siger, jo, du gør virkelig dine ting, du er virkelig anderledes, du ved, man sætter dig ikke i bås med andre, og du er meget flink som person, når man møder dig og sådan noget. Sådan nogle der ting, der er bare gået i en lille periode, så tænker jeg, jo, det er seriøst det her, du ved. Mm. Jeg er nødt til at køre videre og gøre mine ting. Fuldende det. 100%. Hvad hedder det? Sjovt, jeg tager lige et andet. Jeg havde tænkt mig at spørge om det senere, men passer meget bedre nu. Du siger det der med flink og sådan noget, ikke? Tænker du tit på karma?
Sådan det der med, hvis du har været nederen her, så tænker du, det kommer tilbage til dig, eller omvendt til andre og sådan noget. Da jeg var yngre, gjorde jeg ikke. For at være ærlig. Da jeg var yngre, var jeg sådan der ligeglad. Gjorde bare ting. Jeg er blevet ældre, for at være ærlig, jeg tænker meget over det, du ved. Der er visse ting, du ved, jeg ville ikke kunne finde på at gøre det, forstår du? For jeg tænker, det er ikke godt, forstår du? Det rammer mig. Og jeg måske har også prøvet karma, forstår du, hvor den har ramt, hvor jeg tænker, jo, det er karma for et eller andet, forstår du? Det. Og det, ja. Så man tænker over det? Det gør man, det gør man. Og med det spørgsmål, så jeg tænker sådan lidt, at med den person, jeg kender, som du er, må det have været sygt svært lige pludselig ved at blive kendt. Ja. Har det ikke været fucking svært? Det har det. Det er det der med, at Snoop Dogg, han siger på et tidspunkt faktisk i et sindssygt interview, hvor han siger sådan, du skal bridge the gap, ligesom sådan der, at du kommer herop, folk skal jo med, det vil du også gerne, men det er ikke alle, der kommer med derop. 100%. Og du gør alt, hvad du kan, føler du. Mm. Og det er sjove, altså, det er sådan lidt... Det er også en underlig ting, fordi der er jo mennesker, som når du starter dine ting, de er sådan, du ved, og så spørger du dem for eksempel, så har du spurgt dem, vil du ikke lige med over at hjælpe mig med det her eller et eller andet, og så får nej, du ved, eller et eller andet. Og så lige pludselig, når du boomer, så vil det være i musikvideo, så vil de med på tur især, du ved, og alle de sjove ting, som de ikke har været med til ligesom at hjælpe op og sådan noget. Og så man sådan lidt, man er sådan lidt twisted omkring det, fordi sådan lidt, okay, det er stadig folk, man kender, man holder af, men igen, hvorfor, altså... Har det ikke været en total og virkelig sådan psykisk svært, det her med, at man lige pludselig, når man er sådan en type, som du er i hvert fald. Der er jo mange, der er sådan lidt mere bedøvende typer. Yeah. Så er de sådan, det rager dem. Det er de lidt mere kølige og kyniske omkring sådan nogle ting. Præcis. Men altså, kan du fortælle noget om det? Altså sådan om... Det er faktisk lige præcis det, som du sagde, du ved, med nogle folk, som du ved, der måske har været der, men de har ikke rigtig været dedikeret i at støtte mig i det, jeg gerne vil nå min mål. Og jeg kan også godt forstå dem, fordi du ved, måske det har været svært for dem, eller jeg kan godt sætte mig ind i deres sko, fordi jeg har været en type, der jagter mit mål, du ved, og mit mål det er lige foran mig. Og måske ved de ikke, hvad de skal gøre, eller hvad de skal lave, eller hvad de skal være, når de bliver ældre, der var yngre, ikke? Så på samme tid, der har bare været mange mennesker, som... Det er også bare med at blive ældre, forstår du? Man forstår livet, og man forstår mennesker, man forstår venner og sådan noget. Og hvad der er vigtigt, du ved. Og for mig, det har været svært, forstår du, at gå fra en dag til lige pludselig lave musik, til alle skal kende mig, til at jeg skal hive alle med, og så lige pludselig finde ud af, jo, you can bring everyone, forstår du? Jeg tror faktisk, der var en Nipsey-sang, forstår du, hvor han siger et eller andet, fuck, kan han sige, man? Jeg husker, hvad for en sang det er. Nej, man, han siger i hvert fald noget med Circle Got Small, Everybody Can Go, Præcis. Jeg kan godt huske, det er faktisk på intronummeret til hans album, tror præcis, jeg. Præcis, det er sådan noget, der, du ved, Nipsey, han har også givet mig meget knowledge, forstår du. Ja, det er mit idol. Det jeg ved også. Jeg var så heldig, at jeg interviewede ham. Det er det, jeg ved. Rest in peace, man. Rest in peace, Nipsey, du ved. Han har givet mig meget knowledge, hvor jeg tænker, jo, der er mange af hans tekster, du ved, jeg bare kunne relatere til, hvor jeg tænker, jo, man, det er rigtigt, man. Man kan ikke det her, eller du ved. Men tænker, så ser hans interviews. Man. Det. Faktisk, det. Hans interviews er det der, hvor der... meget vildere end hans musik, når det kommer til sådan noget. Det er også, men er ikke også sådan noget med, sådan noget med, at du lige pludselig så skriver folk fra alle mulige sider, og har man tid til at svare, kan man svare, skal man svare? Du ved, alt det der, begynder man at tænke, fuck, jeg har ikke svaret, fuck, kigger folk nu på mig, som om jeg det der, du ved inderst inden selv, du ikke er anderledes fra dengang til nu, måske du, som du selv siger, lidt klogere. Det er alle de der tanker, der bare kører rundt, ikke? Er det ikke irriterende? Det er det, men det er en del af det, har jeg fundet ud af. Der er mange ting, som hører med til at være musiker og blive kendt. Kan du finde mig? Og hvis jeg kunne vælge det, altså... Jeg har tit tænkt over det der. Jeg tænker jo, hvis jeg starter om, hvad havde jeg gjort med maske? Ja. Fordi mig som person, jeg har set mange i den her branche, de er bedøvende, som du siger, de er ligeglade, forstår du? Men det er også bare dem som mennesker, kan du finde mig? De er ligeglade med det ene og det andet. Mig som menneske, jeg er ikke ligeglad, kan du finde mig? Jeg tænker meget over mange ting, forstår du, hvad jeg gør, moves, og det ene, det andet. Mig som person, jeg er ikke sådan der, jeg kan ikke lide det der oprindeligt, jeg ved, der er mange, der siger det, oprindeligt fra hjertet, jeg kan ikke lide det der, fam. Kan du følge mig? Jeg kan godt lide at lave musik, jeg elsker det, forstår du? Jeg elsker at lave shows, jeg elsker indspil, stå på en scene, du ved, skrive mine tekster selv, alt, du ved, jeg elsker alt det musikale, men alt det der kendthed og sådan noget, der, det som... Det er bagsiden af medaljen. Bagsiden af medaljen, forstår du? Men det der med indercirkel, de ved det fra hjertet, forstår du? For der var mange situationer, hvor vi enten er til en fest, eller vi skal ud, eller vi der eller der, hvor jeg bare... Du ved, alle kan hygge sig, men jeg kan ikke hygge mig 100% på samme måde. Også fordi det, samtalen handler kun om dig, når du er et sted. Hvis du er til en fødselsdag. 100%. Så er det bare, ej. Nogle gange har du også bare lyst til at spørge dem om noget. Ja. Hvordan går det egentlig med dig? Fordi det er sådan et...
Og det er det samme mange gange også. Jeg tænker også bare, at mennesker forstår det. Det er også bare, når de ser, at du laver de ting, som du gør, og det går godt, du ved. Mm. Så bliver de interesseret og tænker, jo, sidst jeg så dig, det var til African Party, du var 13 år. Jo, hvad der sket nu? Jeg kigger på dig. Det er sådan, og de er interesseret, du ved. Men for det meste er folk også søde mod dig, ikke? Også fordi den vibe, du har omkring, der er også sådan et, jo, det er good vibes. Du 100%. Laver musik med, jeg danser til kærlighedsmusik. 100%. Og sådan noget, så det ja. Du ved, men som du selv ved, forstår du, det er ikke alle, der ved dig det bedste, kan du følge mig? Ej, og sådan det er det bare uanset, hvad du laver, kan du følge mig? Så folk er søde, forstår du, men jeg har bare fundet de søde, jeg er søde, med tiden, men at det vigtigste er, at det er de tætteste mennesker, som du holder af, og dem, der holder af dig, hvad de synes. Så 100%. Hvis de synes, du bliver pludselig opfattet som en idiot, så har vi et problem. Det. Men hvis det er alle mulige andre mennesker, som ikke i princippet ikke kender dig også. Men til tider, så er det også bare det med nogle mennesker, eller venner, eller bekendte, du har tæt på dig, du ved. Folk, de har den der tendens, du ved, inden du overhovedet bliver det der. Du kan lægge din første sang ud, den har fået 1.000 streams og 1.000 views på YouTube, kan du følge mig, og så er det bare det der, folk, de godt lide at lave de der jokes, jeg tror allerede, du er det der jeg har hørt meget på fra starten af, fra start til nu. Nu er det, mener de. Kan du følge mig? Det er underliggende. Det er underliggende, kan du følge mig? Så når du bliver større, og det går bedre for dig, så lægger du også mærke til, hvilke venner, som siger det til dig. Og så tænker du over situationen, du har gjort. Så tænker du, har jeg gjort noget forkert, eller har jeg gjort noget rigtigt? Forstår du? Hvorfor er det, han føler sådan der? Eller hvorfor er det, hun føler sådan der? Eller hvorfor er det, de siger sådan der? Er der en speciel mening med det, eller er det fordi, de måske ikke var med til et show, eller til dit, eller til ho? Og det er bare sådan nogle ting, der gør dig klogere på lyden. Du kan lave 100 gode ting for en person, ikke? Hvis du laver en forkert ting, som de føler, så er de 100 glemt. Jeg sværger. De 100 er glemt på et sekund. Sådan er det bare. Det er bare menneskeligt, forstår du? Det er ligesom YouTube-kommentarer. Man læser altid den ene dårlige, ikke de 100 gode. Det er det. Men det er helt andet. Jeg kan slet ikke læse YouTube-kommentarer. Er du stoppet med den? Glem det. YouTube er også den værste. Ærligt, YouTube, det tager lege. Fordi YouTube, ikke, der har, gemmer de sig bag falske brugernavn, hvor i det mindste på Facebook, Insta og sådan noget, for det meste, der er folk alligevel deres rigtige profiler. Det. Så det er sådan lidt mere, men YouTube, den er slem. Det har jeg også selv fundet ud af. Men bare generelt med sociale medier, bror, om det er Snapchat, YouTube, Insta, forstår du? Jeg prøver at holde mig fra det så meget som muligt, men jeg er ung, forstår du, og hvad skal jeg sige? Jeg synes, det er hjernedødt. Altså, du, jeg er fucking 31, jeg er alligevel vokset op den der tid, hvor sociale medier begyndte at komme, så jeg har ikke rigtig i min hele ungdom levet uden det, og jeg kunne bedst lige, som jeg sagde i det der andet interview, bare være på noget på gården, være brun i nakken, og du ved, og bare spille bold. Forstår du? Hvad hedder det? Jeg tror, jeg skal til at spille et nummer. Men lige inden jeg spiller et nummer, så vil jeg faktisk bare stille et rigtig hurtigt spørgsmål. Du kan ikke svare hurtigt på det her, jo. Lad os prøve. Noget af det, jeg altid har været meget imponeret over omkring dig og dit hold, Cannibal Records, det har været, at wow, hvor har I virkelig gået langt for at blive independent og blive ved med at være det. Men nu er I jo signet en eller anden form for deal med Sony. Kan det passe? Jeg sidder og tænker, jeg ved i Sverige, der er det nærmest independent fuldhammer. Altså, der er det bare sådan, der er labelsene, dem der ikke ved, hvad de laver. Præcis. Sådan noget. Hvad gør egentlig, at man lige pludselig tænker, okay, nu kan vi ikke blive ved med det her. Hvad er det for nogle ting, et label kan gøre for dig som artist, hvor man bliver nødt til at sige, okay, vi bliver nødt til at hoppe på et label. Altså, hvad vil du sige er de ting, som du ikke selv kan gøre? For det første, du ved, årsagen til, at vi overhovedet ville lave samarbejde med dem, det var ikke, fordi vi havde brug for det, som sådan der, kan du følge mig, fordi ting kørte rundt, og du ved, jeg synes, den gik fint, og vi var independent, og du ved, men det er også bare det der, når du har prøvet nogle ting i mange år, du ved, okay, nu har vi prøvet det, hvorfor så ikke bare prøve noget andet, for at se, hvad det kan give. Fungerer det, så fungerer det. Hvis det ikke fungerer, så må man træde tilbage derfra, du ved, ikke? Så det var også bare sådan for at prøve at mærke, okay, hvad kan de gøre, som vi ikke kan gøre, kan du følge mig? Og så også studere det, og så tænke, jo, hvis det ikke går, jo, okay, nu ved vi, hvad de gør, det kan vi gøre selv nu også, du ved, der er mange ting i det, du ved, ikke? Men det er bare, altså, jeg føler, at et label, det er sådan noget med, at de kan pitche det til radio. Præcis. Radio er meget indlukket sted i Danmark. Præcis, spillelister også. Spillelister er jo blevet sådan en ting, kommer du på en spilleliste med top sløjt nummer, så skulle du nok klare den, hvis det er en god spilleliste. Ja. Der er meget sådan hierarki, der er meget sådan, det er meget indspist mange ting, men 100%. Nu om dagen kan man også gøre, altså i princippet, altså det er grund til, at jeg egentlig spørger, det er bare fordi, jeg synes, det er ret interessant at høre omkring, jeg har hoppet meget ud af business-delen af musik, for jeg blev træt af det. Ja, det kan jeg godt forstå. Men det er bare til alle de unge derude, der lytter med og sådan noget der, I skal bare huske en ting, hvis I går over til et label, og fordi I gerne vil være kendt, og I skriver en kontrakt og skål med champagne på jeres Instagram, og I skal bare huske, alle i sidste ende er en forretning. Jeg svarer. Og
det er ligesom at gå over i banken. Du går ind til et label, låner nogle penge på forskud, du bliver glad, du tænker, shit, man, nu behøver jeg ikke at arbejde i Netto mere, eller whatever, det er ikke for Netto. Bro, jeg har kun haft... Yeah. Det ved alle, der har lyttet til min podcast. Jeg har haft alle slags arbejde, så der er ikke noget med et eller andet med dit wack arbejde i Netto. Giv liv, bedre du arbejder, end ikke arbejder. Men det, jeg bare vil sige, det er, at du låner de penge. Og så på et tidspunkt, når du bliver varm, og hvis du bliver varm, så skal du betale tilbage. Præcis, og hvis du ikke gør det, så er det bare, det næste, er det, så næste, er du bare næste, du ved, ikke? Det. Så det kan jeg også høre, at du ved. 100%. Og det var en ting, jeg fandt ud af, imens jeg var independent. Fordi imens vi grinder og gør vores ting på vores egen måde, så ser vi folk fra siden, som bare får kontakter højre og venstre, de laver det der Instagram, Hvor er de her nu, kan du følge mig? Der er mange af dem, forstår du? Seriøst spørgsmål, hvor er de her nu, kan du følge mig? Og det er bare det, som viser, at du ved, du kan tage den hårde vej, eller du kan tage den lette vej. Og den lette vej, det er, at du laver noget, så får du opmærksomhed fra pladselskaberne. De tænker, jo, du har fået lidt views. Lad os lige signe dig. Prøv at gøre det større, du ved, og det er den lette vej. Ellers skulle du sige, jo, fuck det, jeg gør det selv. Jeg har ikke brug for dit dat. Jeg laver min egen musik, skriver min egen musik. Jeg bestemmer selv. Jeg bestemmer selv, hvornår det skal ud. Du ved, du styrer alt selv, og det er bare, det har fungeret bedst for mig og mit hold. Du ved, at vi styrer selv, og der er ikke nogen, der skal komme og sige til os, jo, jeg føler ikke, den her sang, den er så god, eller jeg tror på den her sang, du ved. Ja, tror fordi på mange af de mennesker ved ikke en skid om, hvad folk vil have. Og forestil dig min genre. Endnu værre. Det er ikke engang hip-hop-rap, forstår du, hvor man kan sige, jo, altså normalt hip-hop, så er det sådan her, min genre, det er nyt for dem, hvordan skal de sidde og belære mig, eller fortælle mig om noget, gør du følge mig? Jeg kan da huske, jeg sad til en møde på et tidspunkt, hvor vi alle sammen sad i samme lokale, hvor det var sådan, så skulle du spille eller musik, og så sad jeg også sådan, jeg har jo aldrig rigtig gjort mig i det der label-ting, hvor jeg var sådan, hvordan ved du om det der, altså sådan... Det. Men altså, respekt for det, jeg kunne se, der er jo sket nogle ting og sådan noget, altså du ved, jeg tror, som sagt, i Danmark er det stadig sådan lidt indspis. Jeg tror stadig, at hvis man virkelig skal op og ramme den, der er jo nok en grund til, at der næsten ikke er nogen independent, der er det der major mainstream 100%. I Danmark. 100%. Fordi labelsene ved, og folk, der arbejder med radio og alle de her ting, ved godt, man skal altså også lige beholde den der lukkethed, så folk stadig kan gøre deres ting. 100%. 100%. Og det har det gjort. Det kan du bare se på den der ting, der kører rundt for tiden, den der med urban musik på P3. Altså, det er jo for sindssygt, at der er så meget urban musik. Urban musik er det største i Danmark, det er den nye pop, også på verdensplan. Men det er de samme, der bliver spillet hele tiden. 100%. Så det er sådan lidt... Jeg har set deres svar. Det tager vi ikke imod. Det er en anden side af snakken. Men dejligt lige at høre lidt om det, fordi som sagt, kæmpe respekt for det, I altid har gjort, altid med din manager, også Ventana, coach. Altså, jeg ved, hvor meget man siger nej til, når man prøver. Og hvis der er nogen, der ved det, jeg har altid været independent. Jeg har aldrig nogensinde, haft noget, der nogen investor eller noget, præcis, eller andet. Og det er fandme hårdt. Men i sidste ende, ligesom vi snakkede med Artie i det sidste interview, det kan betale sig at lave den lange rute og gøre det organisk. 100%. 100%. Selvom det er hårdere. Det er 30 gange hårdere. Du kommer til at holde ud i de første år, kan du følge mig, du ved. Ja, men det er en del af det, du ved. Det gør dig stærkere, det gør dig klogere, og hvis du er stærk nok til at kunne blive ved, så er du stærk nok til at kunne blive ved. Hvis du ikke kan, så kan du bare ikke. Du kan også teste det ude og blive body hurtigt, men det er ikke godt. Kan og så du følge kan mig? Du træne naturligt med økologisk grøntsager, eller hvad, så det tager det lang tid til at blive body, men... Tomer, du har det bedre. Det har det bedre, end at du har stået og sprottet dig selv, og sprottet i gæbben eller eller. Tomer. 100% ice, man. Fornøjelse at tale med dig. Altid fornøjelse. Jeg tror, det er det tidspunkt, hvor vi skal til at spille det næste nummer. Jeg har taget Burner Boy med. Jeg bare... Gebona. Og jamen altså, det er jo damen, hun har været nede i Kenya. Okay. For at arbejde som sygeplejerske. Sindssygt. Kommer tilbage, og så siger hun så til mig, du forstår det ikke, ham er, alle lytter til ham her Burner Boy, og kan, han er den sygeste alle i landsbyen, og alle, du, alle steder, bare Burner Boy. Så var jeg sådan lidt, okay, lad mig lytte til det. Så hørte jeg den her, det her track, og så kan jeg bare huske, at det var som om, at det var som om, jeg, det var voodoo, eller sådan noget. Det var som om, jeg kom i en trance. Det var som om, jeg ved ikke, jeg kan ikke forklare det her nummer, og det er sygt flot musikalsk produceret. Der er mange sådan nogle instrumenter, som er rigtig naturlige, som ikke er lavet på computer. Præcis. Og sådan noget. Rigtige instrumenter. Rigtige instrumenter, ikke? Og så jeg har jo lyttet meget til Burner Boy efterfølgende, men jeg havde det her track med, fordi jeg ligesom, det var det første, jeg sådan ordentligt hørte og ramte mig, og så synes jeg bare, det er et fantastisk track. Du kender det jo. 100, det går i hjertet. Det er spiritual, det der afrobeats. Det er at prøve at forklare folk. Det der til gengæld er fedt ved ham, det er, der også noget engelsk og sådan lidt. Præcis. Det kan godt være, at man ikke altid forstår det hele, men det er også svært at lytte til musik. Han mixer det godt. Ja, præcis.
man lærer lige nogle slangs. Lad os spille den, Burna Boy med... Gabona. Gabona. Let's go! Come on. Kom lige til at flække lidt af grin her, det er fordi jeg spillede det for nogle af drengene, der ikke har hørt om før, og så kunne huske, at vi var kommet hjem og drukket lidt rødvin, og var sådan helt wavy. Og så har en, han siger bare, jo bro, hvad er det for slangemusik, der spiller? Det lyder som en eller anden, der er i gang med at tæmme en kobra. Især i slutningen af sangen, ikke? Så var bare sådan der, jeg kan bare tydeligt huske, fordi vi faktisk på en eller anden måde faldt i søvn til den. Okay. Og så vågnede vi igen, og så spillede den stadig på repeat. Yeah. Og jeg kan huske, vi kom bare ind i den der trance, der var sådan, åh oh, shit. Og det, den har bare virkelig sat sig, det der track. 100%. Speciel nummer. Ja, meget. Meget, meget, meget speciel. Det er ikke noget, jeg har hørt før. Altså sådan den vibe. Ice. Meget sådan sygt spørgsmål bare lige fra højsiden, men følger du dig egentlig dansk? Du har jo også ghanesiske rødder. Ja. Og nu hvor du er blevet lidt ældre, er der så nogle ting, som du kan mærke, du har taget med derfra? Fordi når man er yngre, det er ikke altid, man lige tænker så meget. Nej. Man er bare aktiv og giver gas. Jeg ved selv, når jeg blev ældre, altså, så kan jeg mærke, hvorfor nogle ting har jeg fra Montenegro, hvorfor har jeg fra dansk. Altså, præcis. Mange gange, hvor jeg føler faktisk, at når jeg tager til Montenegro, så er jeg dansker. Og, sådan, og i Danmark er jeg, du ved, det er sådan en ting, der, hvor, som er svært for mennesker nogle gange at forstå. 100%. Man skal hjem til hjemlandet, hvis man er fra et andet sted med rødder, og lige mærke det, og så lige kunne se det, og det er det samme. Enhver afrikaner, jeg har mødt, som siger, når de er hjemme i landet, så er de foreigner, forstår du? Og så når vi her, så er det, hvad det er, forstår du? Så er du heller ikke dansk for nogle mennesker. Det er, hvad det er. Men er der nogle ting, som du har taget med dig fra, sådan, hvor du kan mærke, sådan, okay, det her har jeg 100% fra min... en af forældrene, du ved, stedighed eller et eller andet, eller sådan, forstår du, hvad jeg mener? Prøv, jeg tror, der er mange ting, både min musikalske inspiration, det er nok den første, største ting. 100%. Men også bare måden, jeg... Chiller tror, på. Du ved, også bare, jeg tror også, min respekt for andre mennesker, det har jeg fået fra min mor, kan du følge mig? 100%. Fordi det er bare en måde, jeg bliver opdraget på, du ved, Du ved, vi bliver altid afrikaner, men bliver opdraget med det der, og selvfølgelig også montenegriner. Ja, men... Hvad hedder det egentlig igen? Montenegrin. Ja, kan du følge mig? Vi bliver opdraget med, at man skal have respekt for de ældre. Kan du følge mig? Så automatisk med det, så får du også bare respekt for folk, som du ikke kender automatisk. Om de ældre eller yngre, du har bare en vis respekt. Kan du følge mig? Og det er ikke alle, der har den, men det er sådan, jeg er blevet opdraget. Kan du følge mig? Så det er i hvert fald en ting, jeg kan mærke meget, fordi det er også bare, det er tit folk, de siger til mig, det er meget sådan der, jeg kender min grænse, eller hvad det hedder, eller jeg bare... Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Nej, men jeg forstår, hvad du mener. Det er jo, man har jo den der samme snak, hvor folk bliver meget overrasket over, hvis du sidder for eksempel... du sidder i tog, og lige pludselig rejser du dig op for en ældre dame. Jeg har prøvet den mange gange. Du var okay, jeg ligner en dansk, men jeg har prøvet noget nogle gange nu, fordi jeg har lige fået skæg, så kan man godt... Folk så underligt. Fucking folk nogle gange tror, jeg er marokkaner. Det er rigtig underligt. Nå, men long story short, at du rejser dig op, og så kigger hun sådan på dig, og så siger hun sådan, jeg har prøvet det 3 gange. Det havde en dansk fyr ikke gjort for mig. Var jeg sådan, okay, det skal ikke, det skal ikke handle om det. Det er overhovedet, men sygt, du ved. Når jeg taler med etniske danskere omkring sådan noget med plejehjem og sådan noget, du ved. Altså, vores kultur, der er sådan, det er underligt at sende folk på plejehjem, men bor sammen eller whatever. Sådan. Præcis. Så der er også nogle af de ting, det er sygt, du faktisk nævner præcis det, fordi det er en sjov ting, jeg har med, når jeg taler med folk omkring også, når du bliver 18 år, skal du bare ud og bo. Altså, det er sådan, det er nu to kulturer, forskellige ting, der 100%. Mødes. Sådan noget. Det er interessant. Altså, din musik har vi snakket meget om, det her med det gode stemning og vibes og alt det her, men... Og så har du en sang, der hedder Afrikaner, som lige pludselig dropper der sådan en linje, der siger, er der nogle mennesker, som kan være så dumme, der kun ser terror på en etnisk ung, hjernevasket og medier og lort på tungen. Da jeg kunne huske, da jeg hørte det nummer, du ved, så var jeg sådan der fucking sygt nummer, jeg er ikke afrikaner. Ja, ja. Og jeg var sådan lidt, shit, hvor det nice at se dig lige pludselig bare gå ind og være sådan lidt, prøv at høre, det er sådan, at landet ligger, jeg tror, jeg bare fester farver og alt det der. Jeg er også det her, jeg forstår for det her, og dropper den der linje med, var det meget vigtigt for dig at lige pludselig at lave det her? Altså sådan, hvordan kom det til dig? Det selvfølgelig kommer det naturligt, det, selvfølgelig det kommer også, naturligt, men, der har været noget, hvor jeg har kunne mærke noget specielt, forstår du? Noget, hvor folk har været lidt diskriminerende eller sådan noget, du ved, lige op til jeg lavede sangen. Og så fra beats, så hvor du selv, det sætter gang i hjernen og sådan noget der, og så tænker jeg vil gerne ud med det. Også netop fordi, at du ved, jeg har mange sange, som ikke er festerfarver. Du ved, her for tiden, der har jeg lavet næsten, du ved, 90% fra hjertesnak sange om det ene eller det andet, du ved. Og der har ikke været så meget festerfarver, kan du følge mig, men det er også bare en del af min udvikling og min... Hvad skal jeg sige? Jeg bliver ældre. Følelser, jeg bliver ældre, forstår du? Så du ved, der er ikke så mange fester, som der plejer at være, da jeg var 17-18 eller kokosinelle eller blandiner på netter. Du ved. Så med det sagt, du ved, jeg tænkte også,
da Beatle kom, og jeg fik ideen til det, så var det sådan der, jo, der er ikke nogen, der har lavet den der sang. Nej, da jeg var 13-12 år, der var ikke nogen, du ved, man kunne se op til. Og for at være ærlig, da jeg var yngre, du ved, også under den her Black Lives Matter snak, du ved, da jeg var yngre, du ved, jeg kunne huske, at da jeg gik i folkeskole, så var det ikke sejt at sige, du var afrikaner. Det var ikke sejt at sige, du var fra Ghana, eller fra Somalia, eller fra Kamerun, eller fra Nigeria. Det var ikke sejt at sige sådan nogle ting, forstår du? Følte jeg, og følte de folk, som jeg kendte, forstår du? For den tid, der var lidt der... Den dybere snak, kan du følge mig? Jo, bare for at gøre en kort, ikke? Det er bare sådan der... Jeg blev meget overrasket over det, du siger. 100%. At det ikke var sejt. 100%. Det er sådan, jeg føler, at det var. Kan du følge mig? Jeg ved, der er mange, der kan relatere til det, hvis de virkelig tænker sig om. Kan du følge mig? I folkeskolen, det var ikke sejt at sige, jo, jeg er fra det her afrikanske land. Folk, de var meget, der er jo, jeg er blandet, eller jeg er fra Brasilien, eller jeg er fra... Du ved, der var mange rands, forstår du? Der var mange, der fyrer rands dengang, forstår du? Hvorfor tror du, det var sådan? Jeg tror, fordi folk, de vidste, du ved... Folk, de havde bare den der, jo, Afrika, det lærer hytter, og bam. Yeah. Og I er alle sammen sådan her, og I er alle sammen sådan her, og I har det hårdt og sådan noget, du ved. De har ikke set den smukke side af det, eller du ved, jeg tror bare mange børn, de vidste bare ikke bedre, kan du følge mig? Yeah. Så hvis du sagde, du var fra det her, så blev du måske drillet, eller sagt, åh, han er bam. Og mig, jeg tænkte, jo, da jeg var yngre, så kunne jeg godt, jeg ville gerne have haft en artist, som kunne måske sige, jo, jeg er født i Danmark, og det er jeg glad og stolt af, men jeg har også mine afrikanske rødder, og dem er jeg også stolt af, du ved. Og så sådan der kunne sige det til folk på en på måde, kan du følge mig? Ja, igennem musik. Igennem musik, for eksempel, kan du følge mig? Fordi det er en anden måde at forstå ting på. Fuldstændig. Og for mig det er det bare vigtigt, for jeg tænker, jo, jeg er den afroartist, forstår du? Jeg ser ikke nogen andre afroartister ligesom mig, kan du følge mig? Jeg ser ikke nogen, forstår du? Jeg følte bare, det var vigtigt for mig at lave en sang, så den næste generation, de kan høre den, og som... Måske sidde og sige i deres folkeskole, ja, mine forældre er fra Marokko, og mine forældre er fra Sydafrika. Jeg er stolt af det, kan du følge mig? Jeg er født i Danmark, det er jeg også stolt af, forstår du? Men jeg elsker mine rødder, kan du følge mig? Det er en af de sygeste sange, der er lavet i dansk musik nogensinde, fordi at det, prøv at tænke på, at det er en sang, som du kan være med til at give folk den der følelse af, at de er stolt. 100%. Af deres historie, hvor de kommer fra, alle de her ting. 100%. Jeg har ikke tænkt over det nu, når du drejer den om den vej, sådan noget, hvad hedder det? For at være ærlig, da jeg skulle lave sang, der tænkte jeg heller ikke, at det var for, at folk de skulle være stolt. Ikke det, men at de skulle gå rundt og sige, at folk i skolen for eksempel, at jeg er fra det og det der. Jeg tænkte bare, at de skulle være stolte af det, kan du følge mig? Så det ikke var det der, jo, der er efterhånden mange afrikanere her, du ved. Og du ved, før i tiden, så var det ikke sådan der, det var ikke sejt, kan du følge mig? Så kom der en tidspunkt, en periode, jeg ved ikke, hvad der skete i verden, hvor det blev lige pludselig sejt, du ved. Hvor folk, de gerne ville have mulatte børn rigtig meget, og så det blev en trend-agtigt, du ved. Og så derfra er det blevet lidt mere normalt, du ved. Da jeg var yngre, du ved, hvis folk, de sagde, at de var fra Somalia, du ved, så kan jeg huske resten af klassen grinte af dem, eller et eller andet, du ved. Hvor jeg, du ved, jeg kunne godt lide ham, jeg kunne godt lide hans land eller hans baggrund, du ved. Jeg har ikke noget problem med det, eller det kan godt være, at hans folk har det lidt hårdt, eller ikke lidt hårdt. Det kan godt være, at hans folk har det hårdt, men du ved, der er også, du ved, glade mennesker derovre, gode mennesker derovre, du ved, der er dårlige mennesker. Jeg har vokset op med mange somalis, der er legender. Kan du finde mig, der er legender, du ved. Gode mennesker. Og forestil dig måske, da de var yngre, de var ikke... Jeg kan ikke snakke om dine folk. Nej. Jeg kender i hvert fald nogle mennesker, som ikke har været så glade for at forklare, hvor de har været fra. Jeg har selv været en af dem, der ved, når folk de spurgte mig, jeg svarer måske ikke Ghana, fordi enten kender folk ikke til det, eller så tænkte de bare, det var, forstår du, savanna, forstår du? Ja. Så det var meget vigtigt for mig at lave sådan en sang også for... Men det er også, jeg tror også, det er et kæmpe problem, det her med, at... Altså, nu griner folk sikkert, når de hører det, men serber, de er meget nationalistiske. Du kender bare bedst. Du har selv en af dine bedste venner. Det er fra hjertet af. 100%. Men jeg synes, det er irriterende, at når man er nationalistisk, at det bliver kædet sammen med racisme. Det bliver kædet sammen med alle mulige negative ting. Fordi hvorfor skulle du ikke være stolt, hvor du kommer fra? Kan 100%. Du godt være en total stolt dansker, uden at det skal handle om, at svin er det bedste i verden? Det kan du godt. Du kan godt være stolt dansker og være multikulturel. Du kan 100%. Godt være... stolt serber, selvom serber også har et ryg for at være racistiske, for eksempel, du ved, og der har været krige, og der har været alt muligt. Men jeg har haft mennesker med fra afrikanske lande, som har været med nede i Montenegro i Serbien, hvor de har sagt, at de faktisk er blevet bedre behandlet end nogle af de andre steder, de 100%. Har været. Så jeg har det sådan lidt, lige med hvor du kommer fra, så synes jeg, det er vigtigt, at man står op og siger sådan, prøv, jeg er stolt, hvor jeg kommer fra. Det håber jeg i hvert fald, at folk er.
hvad hedder det, og uden at det bliver nødt til at blive kædet med, at det også er dem samfund. Ja, det så er det, jeg mener, for det gør folk bare meget hurtigt. 100%. Jeg har fået den der mange gange, lad mig sige, den der den bedste serbiske et eller andet, vi har den der, men det er også rigtigt, nogle gange kommer den der, vi har den bedste strand, vi har den bedste, det der, og det gør folk, men man behøver ikke at se det negativt på det. Nej, jeg synes det, men det virker også på noget, der slår mig totalt hjernedødt, ikke, det er, at du er 23 nu, men hvordan ved du, hvem Mansa Musa er, og du ved sikkert også, hvem Dangote er, som er Afrikas rigeste mand, og Kong Midas og alle de der, du ved, altså, har du bare siddet på forreste række historietimerne i skolen, eller hvad sker der? Nej, det er, selv research, man, for værlig. Jeg researcher mange ting, og jeg har haft interesse for de ting, som jeg for eksempel har lavet Mansa Musa, eller du ved, du har bare tænker, jeg har bare været interesseret, så jeg har bare læst op og tænkt, YouTube, Google, Wikipedia, spørger mennesker, og du ved, jeg har bare søgt ind til den viden, du ved, og så har jeg bare fået det, og så har jeg tænkt, jeg føler det fuldt på, og så er det bare været, jeg ved ikke, hvordan det bliver til en sang, forstår du, men det sker bare i mit hoved. Det synes jeg, Mansa Musa er, verdens rigeste mand. Verdens... Og så nu har han det Dangote, ikke? Præcis. Som faktisk Bønderborg har lavet en sang. Præcis. Og Dangote, han er den rigeste... Han er ved at købe Arsenal, godt rygt om. Nej. Jeg spørger, det er rigtigt. Og mange penge. Ja. Og sådan en rig mand derovre i Nigeria. Hvis ikke den rigeste mand derovre, ikke? Ja. Så... Og så er der Kong Midas. Kong Midas. Det var for back in the days. Så der er også en fortælling om en mand, som... Alt hvad han rørte, det blev til guld, og så rørte han sin... Det er snart dig, jo. Du ved, og folk de skal forstå det, forstår du? Når jeg laver en sang, der hedder Kong Midas, det er ikke fordi, jeg går rundt og rører det her bord, så bliver det guld, forstår du? Jeg mener en musikalsk, forstår du? At når jeg laver en single, så alt det, jeg laver, jeg synes, det er guld, forstår du? På den måde. Og så til tider, så bliver det til guldplader, forstår du? Jeg synes bare ikke, du får den recognition for det, fordi mange gange, så er det sådan som om, at når man laver den slags musik, du laver, så er der ikke bare, så er der ikke noget dybere mening, så er det bare hygge, så er det dit, så er det dat. Og når man så ser nogle interviews, så får du aldrig lov til at forklare det. 100%. Hvor jeg også nogle gange sidder og tænker, det er lidt ærgerligt, at jeg ikke bliver spurgt om det, fordi jeg ved, du er dybere end at bare sidde og fortælle, men det var sådan her, jeg fandt på det her, eller whatever. 100%. Det kan jeg jo se på det tracksene hedder. Og så har du også en, der hedder... Kamehameha. Og det er fra Dragon Ball, lige er det præcis, ikke det? Lige præcis. Er der noget, du har set mig? For at være ærligt, jeg så nogle episoder, da jeg var yngre. Men jeg nåede ikke at se det hele i én, du ved, da jeg var yngre, ikke? Så begyndte jeg at læse, men så på biblioteket, så manglede der lige en bog der, og så manglede der lige en bog der, du ved. Så det røg også bare i vasken, forstår du? Ja. Men så bare med alt det her musik, du ved, hvordan jeg skal formulere nogle ting på en anden måde, du ved, dobbelt betydning, du ved. Så Kamehameha, det er bare den kraft, den sparker, forstår du? Derudad, sparker til folk. Jeg troede, nu maler du bare lave en sang, der har du nu kendt den der, du måske er den lavet, Er det ikke Tekken? Er det ikke Tekken? Det er ikke Street Fighter, vel? Det er Street Fighter. Hvem er det, der laver Hadouken? Det er Street Fighter, ja. Er det ikke Tekken? Nej, det er Street Fighter, det er rigtigt. Vel, jeg er blevet en ting, vi gør. 100%. Det er mig, der er helt væk. Det er Street Fighter. Det er sgu da ham der. Er det ikke Roy? Tror jeg, det har man med den hvide karate-sæt, der laver han. Ja. Er du dum, jeg har fyret mange af de der af? Det var dengang, hvor folk ikke rigtig vidste, hvordan man lavede den, ikke? Så knækkede der folk. Jeg vandt bare i det der. Tro mig, det er den næste. Hvor du varm. Ej, man. Shit. Fuck, hvor sygt. Men fantastisk samtale at lige have om de der ting. Det er faktisk ikke... Den måde, du forklarede det på, der er slet ikke tænkt over, at der var nogen, der havde det sådan. Det er i hvert fald sådan, jeg har haft det der. Ja, præcis. Du kan fortælle, hvordan du har haft det. Og det synes jeg er totalt sygt at åbne op omkring, at du ved, altså, det er jo fucking hjernet. Altså, jeg ved, hvor mange gange jeg har problemer med, at nogle andre serber siger, du er ikke en rigtig serber. Hvorfor er jeg ikke det? Eller hvorfor er du ikke en rigtig motiver? Altså, jeg har jo haft svært, fordi jeg er født i Danmark. Jeg har først fået dansk pas for 3 år siden og sådan noget. Men jeg har jo altid hele mit liv følt mig montenegrinsk. For det var det, jeg har bedst kunne relatere til. 100%. Og så møder jeg nogen. Danske, det kan være svigerfamilie eller noget, sådan en, hvor de kigger dårligt på det. Hvor sådan en, jeg kunne ikke lave om på, hvad jeg føler, hvad jeg mest relaterer til, og hvordan jeg er som person, hvordan jeg er åben, og du ved, brattest, jeg elsker altid, du ved, fra hjertet, alle brattest, jeg har den der samme, du ved, den der lidt, du ved, hvad jeg mener, du griner bare, fordi du ved, hvad den der er. Du ved, når du møder en serber, så ved du, at møde en serber, så ved du, mener, der er ikke nogen tvivl om det, du ved, også lidt psykose, også lidt, du ved, der er det hele, du ved. Jeg kan huske, at jeg går ind på Instagram, og så lige pludselig, så skulle du bare til nordisk tur.
skandinavisk tur. Og så kan jeg også huske, at lige pludselig, før det, spiller du shows i Sverige, og så går jeg ind på din Spotify her for 2 timer siden og kigger, og så er det bare sådan, nummer 5 land af, eller nummer 5 by af alle byer af Stockholm. Nummer 1 København, og så nummer 5 af Stockholm. Og du... Det var lidt højere før, faktisk. Var den det? Du var på nummer 3 før. Okay, sygt. Fuck det. Ja, ja, men det... Og du synger på... Altså, du på rapper dansk. På dansk, synger på dansk. Og jeg kan huske, du, at det slår mig bare, at sådan... Hvor er det hjernedødt? Der er alle mulige rapper, der render rundt og spiller smarte med alle mulige og sådan noget. Og... jeg kunne bare huske, jo, Ice, han er det der. Jo, glem jer, Jay, på jeres koncerter. Jeg skal til fucking Skandinavien-tur, du ved, ikke? 100%. Hvorfor tror du egentlig, at du er så varm deroppe? Eller må hellere sige kold. Det var ikke så godt at sige varm, når du er Ice. Det er både kold og varm på samme tid. På samme tid, ja. Den nogle linje, gange varm, nogle ja. Gange kold. Ja. For at være ærligt, jeg kan ikke så sige 100% hvad det er, forstår nej, du? Nej, men du kan heller ikke sige, at du ikke ved det. Ja, okay, jeg ved det, fordi det er viben, forstår du? Ja. De forstår, jeg tror bare, at de forstår god musik, forstår du, for at være ærligt, helt ærligt, forstår du? Jeg tror, at kulturen er anderledes. Kulturen 100% altså, også, den måde... kulturen 100% også kulturen. Men med det sagt, du ved... Der folk er lidt mere klar på at danse i Sverige, har jeg lagt mærke til. Det er ikke så flot. I Danmark, jeg skal fortælle en ting, da jeg gik på disco i gamle dage, dengang jeg var din alder og yngre, der var det rigtig normalt at danse. Folk lavede rundkreds, folk dansede. Selv folk, der ikke gik til dans, de lavede Chris Brown. Det var sådan, mig og Flam mødte hinanden. Jeg sværger, vi fucking var rundkreds på diskotek Skoven. Lige pludselig ham, der han danser, og mig går ind og laver danser. Oh, shit. Det er short og shit. Og nu er det sådan der, nu er det fucking short historie. Men nu er det sådan lidt, nu er det sådan, når folk er på disco, det er sådan lidt, og hvis du ham der danser, så er det bare sådan lidt, det er flov på en eller anden måde, medmindre du har ham der går til det, og så er det sådan endnu mere irriterende, det er fordi, fordi så står han der og koreografi og sådan noget. Det er koreografi på dansegård. Fjern lige det der farver. Lad os lige det måde. Lad mig få os til at se endnu dårligere ud, du ved ikke? Og så ender folk med enten at lave two-step, den der med rugbrødende armene, eller overstå over i hjørnet og sådan noget. Og det synes jeg er fucking nederen. Og der tror jeg bare måske, at i Sverige, nu svarer jeg måske på dit spørgsmål, eller på mit eget spørgsmål, men jeg har jo været i Sverige mange gange, og i Solna også, og ved Stockholm og sådan noget, hvor at folk, de render bare rundt med 60-strippede joggingbukser, giver en fuck for, om der huller i skoene, men de er out there, de er ikke på deres telefoner, de chiller bare, de bare hygge, det er all about det der med at være sammen og hygge, og streetfodbold alle steder. Det er ikke noget, man behøver at ringe til folk, de er der bare. Det er bare klokken 6, ved folk bare, dernede spiller vi bare fuld hammer og sådan noget. Det må være det, altså. Det må være det. En blanding af det, kulturen og bare... Som du selv siger, i diskotekerne, du tager i svensk disco, alle danser godt. Yeah. En ting, jeg også har lagt mærke til i dag i Sverige, du ved, de bygger meget mere op for, du ved, den afrikanske kultur derovre, har jeg lagt mærke til. Jeg tror også, at der er mange flere, selvfølgelig, men du ved, både jeg ser, du ved, svenske piger, som bare står og laver dans og sådan noget, der African dance og sådan noget, du ved, okay, nogle specielle steps, du ved. Du kan huske, der var den der Azonto vibe og sådan noget dengang. Kan du huske det? Jeg kan ikke huske okay, det. Okay, Azonto, der var i hvert fald sådan noget dans, forstår du, hvor du lavede et eller andet dit dat. Og der bare efterhånden selvfølgelig med tiden, så der kommer flere og flere og flere, du ved, du ser min musikvideoer, de største kendte, de laver dem og dit dit dat. Det var i Sverige, bror, alle kan lave de der ting, så forstår du. Okay. Du står midt i disco, du ser med Sweden, forstår du, står og buster down moves og sådan noget der. Og det bare, jeg føler, alle kan danse derovre til koncerter, alt giver energi, du ved, de hopper ind. Er det en anden vibe derovre? Det er det. Men ikke for at sige, at den danske vibe ikke er god, forstår du? Men det er bare en anden vibe, og det var bare noget, jeg fandt ud af tidligt, fordi, du ved, de blev bare ved med at booke mig, der blev bare ved med flere shows, så prøvede jeg festival, så prøvede jeg det der jeg var ude på øer i Sverige, forstår du? Jeg kan godt se, at du smiler meget, når man, for mig altså, er fan af din musik og dig og sådan noget, der er det sådan, det er en af de ting for mig, som virkelig gør sådan, at du virkelig skiller dig ud fra alle de andre i dansk urban musik og sådan noget. 100%. For det er jo en syg ting. Det er det. Altså, det var også sygt for mig at skulle forstå det i starten, da vi fik en mail om, at vi skulle lave show i Sverige. Du ved, jeg sad og tænkte, jeg spørger min nærmeste ven, og bare det, når du spørger mig, så jeg spørger ham, om jeg ikke sagde til ham, jo... Falsk mailer. Et falsk mailer, også fordi de stod og lavede Abracadabra skal spille, og de lagde mit navn ved siden af hans, og svensk artist, dem lagde de ned under mit navn, og jeg begyndte at tænke, what the fuck, hvad sker der her, forstår du? Jeg begynder at tænke, det er ligesom det der internationale navn, hvis det forstår du. Og så begynder jeg at tænke, jamen han synger engelsk, 100%, de skal nok kunne forstå det. Jeg så sagde til ham, bror,
Jeg synger dansk, men du kan ikke synge med. Hvad står du? Du ved på alt. Hvad står du? Selvom du snakker med en svensker, de laver dig. Forstår du ikke dansk? Forstår du? Jeg giver op. De laver dig, jeg fatter ikke dansk. Forstår du ikke? Jeg tænker, hvordan skal de forstå min sang? Men så gang på gang på gang har jeg set, du ved, de behøver ikke. Ligesom vi godt kan lide fransk musik, for eksempel, eller afrikansk musik, eller dit, dat, eller indisk, eller hvad det er. Musik, det er ikke bare altid lyrics, hvor du kan forstå sang. Nej, nogle gange, det er bare vibes, skal du følge mig. Der er al fransk musik, hvad skal jeg sige, forstår du? Al det fransk musik, jeg elsker, jeg forstår det ikke. Nej. Jeg måske ved nogle små ord der, hvad den handler om, eller dit, dat, med ren og skær følelser efter. Forstår du vibes, lydende, melodierne. Jeg tror bare, at Sverige, de fucker med det på samme måde, kan du følge mig? 100%. Og Norge også, for den sags skyld, ikke? Men jeg tror bare, som almen forbruger af musik, så tænker du ikke så meget over det. Du ved, det er dem der er virkelig in it, dem du ved, der virkelig sådan går op i musik og virkelig sidder om, du ved, de kan godt se det, og det er bare sådan lidt ærgerligt, synes du nogle gange, at vi godt kunne være bedre til at research musik mere i Danmark som den almindelige forbruger, for det er, som vi snakker mange gange i min podcast, det der med Spotify Top Chart, playlister, og du ved, at folk, du ved, med årene er de blevet mindre sådan lidt, du ved, lad os bare have hørt, du ved, de researcher det ikke så meget, så jeg vil bare lige bygge det op for folk, der også bare lytter med, at de Ice Kid fans, der er derude, og sådan noget, I skal forstå en ting, det er ikke normalt, at du ved, man render rundt, og altså, det er ikke engang normalt for folk, når de laver musik på engelsk, at de kommer ud af landets grænser. Det jeg tror kun, det har været outlandish, måske, og et eller andet, hvis man tager urban, så meget, du ved, altså. Det er sygt, og alligevel, jeg spiller over 15 gange i Sverige, kan du følge mig? Tag mig lige med næste gang, mand. Kom nu, jeg mener det ærligt snart. Når den der Scandinavia-tur kommer i gang igen, du ved, så er der både Malmø, så er der Stockholm og Göteborg. Måske vi laver sådan en dokumentar i, hvor vi interviewer imens. 100. Why not? Why not? Ice, men som jeg sagde i starten af interviewet, jeg tror, du er den, som jeg har booket til flere shows. Altså, det må det være. Kan du huske hver eneste? Ja, det tror jeg faktisk, jeg kan. Jeg tror, det der satte sig... Jeg tror, der er to, der satte sig allermest. Distortion, den der på Værndam, eller på Sønder Boulevard, hvor den der scene, der går ud, hvor der var grøn røg, og du ved, dig og Hakim og, hvad hedder Mix. Det, J-Mix optræder og fyrer aktivitet af, og du kommer på, og festen går bare mok, og du ved, og det er bare sådan lige meget, hvor du kigger, der bare mennesker op i lejligheden alle steder. Og så kan jeg huske Roskilde, hvor jeg var pisse buset, du ved, hvor jeg bare knækker mit hoved ind i den der fucking højtaler, hvor jeg kan bare huske, jeg du kigger bare på mig, du var sådan, bro, jeg har ondt af det, du blev for buset. Jeg blev buset, fordi jeg var så stresset. Jeg kunne bare huske, hvis jeg ikke gør et eller andet lige om lidt, så dør jeg af stress, fordi jeg skulle sørge for alt og sådan noget. Det kan jeg også godt huske, fordi der så jeg faktisk en video for hvor du til sidst, og det der er så sygt ved dig, jeg har alligevel været med til at lave mange ting med mange mennesker gennem årene, og det er ligesom om, at de fleste, lige så snart de bliver kendte, så er det sådan ligesom, at det er jo ikke mig, selvfølgelig er det ikke mig, der har lavet nogens karriere, og det ved jeg med 100%, men man har alligevel været med nogle gange til at hjælpe på nogle ting, og der, det eneste, man forventer måske, eller håber, ikke engang forventer faktisk, for den er jeg slet ikke på, det er bare, man håber bare på, at folk måske bare lige er sådan, yo, big up, tak, eller whatever. Jeg kan huske, Emil Stabil på et tidspunkt har skrevet et interview, tak fordi du smed mig på scenen til Distortion, whatever, før, du ved. Men der har altid været den her med dig, det er som om, du ved, lige meget hvor lang tid siden det er, vi har set hinanden, lige meget hvor meget dit og dat, og hvor meget støtte den ene og den anden vej, whatever, alt det der, så er det som om, det er altid den samme vibe. 100%. Og det vil jeg bare sige til dig, det synes jeg er noget, noget nice, altså ved dig. Altså sådan den ting, der synes, du virkelig skulle blive ved med at holde fast i. Tak. Og lige måde med dig selv, bro. Ja. Der kan vi møde, at det er altid en vibe, ja, forstår. Ja, det er altid en vibe, men det er bare ikke... Om det er snak, eller om det er branchesnak, eller om det er lige... Jeg ved det, men det er bare ikke altid sådan. Så sådan er det, og det ved jeg ikke, hvad... Det er ikke det, jeg vil sige. Du vil bare lige... I hvert fald ikke det, jeg vil sige. Nu kommer man bare til at snakke fra hjertet af. Det, jeg vil sige, det var bare, at... det, der er hjernedødt ved dig, det er, at jeg har haft dig til shows, hvor der står 5 mennesker. Ikke 5, måske 30. Det er stadig stor forskel på 35. Og så har jeg haft 5.000, whatever, 15.000 et eller andet, ikke? Du, at alle dem, jeg kender, du giver det samme show, om det er 5 eller 5.000. Hvordan kan man det? Hvordan kan du det? Det er en unik egenskab, fortæller jeg dig. Det er som om, du går bare ind og ejer den her scene, ejer det hele, du går bare ind. Og det, ja. Ærlig, jeg tror, når jeg går på en scene, så har jeg har den samme mentalitet hver gang, du ved. Jeg skal derud, jeg skal dræbe det. Om der er 10 mennesker, om der er 10.000 mennesker, om der er 100.000 mennesker, jeg bliver nødt til at bare gøre mine ting hver gang. Fordi
du ved ikke, forstår du, om jeg til show var der 10 mennesker, det kan godt være, nogle af de her 10 mennesker, de ser mig og tænker, jo, altså det var sindssygt, jeg vil gerne booke ham igen, eller han var sindssygt, jeg går hjem og hører det, eller du, det kan altid give noget godt efter, når du gør dine ting, og så behøver det ikke altid være et stort crowd, men for at være ærlig, jeg ved ikke om det, det er nok normalt, at man bliver mere nervøs, når der ikke er så mange mennesker, fremfor når der er mange mennesker. Ja, eller selvfølgelig. Hvad, når der er få mennesker, bliver man mere nervøs, end der, når der er mange, det er sådan lidt, det er, hvad det er. Det. Der er også mange, der spørger mig, når jeg er vært. Ja, det. Bro, giv mig så mange mennesker, som muligt, det. Og det er det, som, du ved, mig personligt, jeg tænker, jo, mig vil have det største af det største, fordi det der, hvor jeg virkelig laver psykopatiske ting, forstår du? Når der ikke er så mange, jeg gør mine ting, men det er også mere det der, jeg prover min point. Du har ikke øget dig på salto endnu, ligesom ham, der larmer, ikke så? Nej. Det er også fordi, nogle folk, de har brug for nogle specifikke ting, for at kunne gøre deres show lidt ekstra. Yeah. Og nogle folk, de gør bare deres ting. Men jeg synes, det er stadig sygt, det nok, sige, hvis jeg kunne, går ind og laver den. Der er sådan en artist for Sverige til folk, der ikke ved det, og larmes, der går ind. Han gjorde det til vores distortion, hvor jeg booker ham. Jeg var i chok. Man går ind og laver baglæns salto midt på scenen, hvor han blev løftet op af sine venner. Og jeg var bare sådan, okay, så er vi ligesom startet. Okay, det var sådan, vi er i gang. Okay, vi er i gang. Men hvor, altså, er det ikke også lidt angstprovokerende, det der med, at man bare, fordi du er en anden person, når du går backstage, sidder du sikkert chill, og så lige pludselig, så skal du bare gå ind. Ja. Hvad gør du? Altså, gør ærligt. Backstage? Ja, du skal forstå en ting. Der er rigtig mange mennesker, det skal ikke lyde som en date. Nogle gange lyder som sådan en sur gammel mand. Der er rigtig mange dansk rap, der er fucking dårligt til at optræde. 100%. Undskyld, jeg siger det. Og det fucker det rigtig meget op for dem faktisk, fordi at nogle gange kan de ikke sælge billetter, selvom de er boomen på streams og sådan noget. 100%. Altså, hvor vigtigt er det for dig, og hvor, altså sådan. Og det er fordi, at mig altid set op til folk, der entertainer, så forstår du? Jeg har rigtig meget inspiration fra Michael Jackson også, for eksempel, du ved. Og han er entertainer i sig selv, forstår du? Han synger godt, han performer, han danser, han dit, han dat. Og det er bare sådan nogle ting, der inspirerer mig, siden jeg var lille, du ved. Så for det første, jeg har ikke angst for at gå på en scene. Nej. Det har jeg ikke, forstår du? Jeg har måske nogle andre ting, som jeg sådan der, det er ikke mig, forstår du? Det er sjovt, fordi du kan ikke lide det der fame life. Det. Men det er også to vidt forskellige ting, men alligevel er de tæt på hinanden. Det. Kan du forklare mig forskellen? Jeg ved ikke, mand. Det er bare at gå på en scene. Kan du følge mig? Jeg ved ikke hvorfor, men det er også fordi, jeg har gjort det fra, da jeg var yngre. Før jeg lavede G-Boy, sådan noget, der skole og sådan noget. Vi skulle lave teater og bare. Sådan nogle ting, du ved. Jeg har altid været ham, der stod lidt forrest og snakkede og bare. Jeg har ikke været bange for sådan nogle ting. Så er der alt det der andet, forstår du, interviews for eksempel. Yeah. Jeg ved det ikke, nogle gange føler mig bare comfortable. Eller lægge alle mulige ting op hele tiden på sociale. Lægge ting op hele tiden, sidde live Instagram og sidde og snakke ind i min telefon, uden at snakke med, det der er ikke, det sådan der. Ja. Jeg kan ikke, mig bliver rigtig akavet, forstår du, og faktisk jeg har lagt mærke til det, forstår du, men det er bare ikke mine ting. Jeg har bare fået nogle ting, jeg er på til, og nogle ting er bare sådan der lidt mindre, det behøver jeg ikke, forstår præcis. Du? Men du går meget op i dine shows, ikke? Altså er noget, du øver, eller ligger det bare på ryggraden? Jeg øver. Vi har altid haft den der ting, du ved, meget holdet Cannibal, ikke? Du ved, når vi laver shows, så skal vi lige opfriste det igen. Så vi kører lige et par gange, hvor vi lige øver det igennem, tænker lige nogle ting, måske jeg skal sige, eller bam, eller gør noget specielt her, laver moshpit her, du ved. Så vi plejer altid at øve os inden i vores shows, inden vi går på scenen, ikke? Altså, hvis folk ikke derude og ikke har set dine shows endnu, så er det i hvert fald gået glip af noget. Det er ikke bare noget, jeg bare siger for at spille dog, eller altså, det er sådan. Men det der var også en, der ringede til mig forleden, sådan, hvem skal booke det der til E-Superliga? Okay, sindssygt. Så var jeg bare sådan, der er jo ikke nogen tvivl om, du skal booke Ice Can. Så var jeg sådan, du ved, man siger, men der er alle de her, du siger, bare booke det. De kommer først og fremmest til at give en fuck. Nummer to er, de kan ikke stå, de er akkede på en scene, og det er sådan, der er få mennesker, det er sådan noget E-Superliga, folk der spiller FIFA, og sådan, det er sådan lidt anden vibe og sådan noget. 100%. Hvis du har en, der kommer og laver en fest, hvor der ikke er en fest, bare ring. Så din musik. Hver gang, hun putter mig, fordi jeg skruer lidt ned for Insta, du ved, ikke? Så hun putter mig faktisk på de der ting nogle gange med dine sange, de sidste år eller sådan noget, ikke? Jeg ved, det er en booming ting. Vi kommer til det punkt i podcasten, hvor at, jeg skal spille et tilnummer, og der er taget Coffee med fra en kvindelig sanger fra Jamaica, som jeg faktisk så på Roskilde også. Hun har jo den der Rapture-sang, som er, hvor hun står i den der Colors-studio med YouTube og sådan noget, som, hvor, med Bøjle og
man kan bare se hendes raw emotions, du. Man kan se, at det kommer fra hjertet, ja, og alle de der ting, og hvor jeg var sådan, jo, det der, det er hjernedødt. Så gik jeg ind og sådan research lidt på, og så faldt jeg en sang, der hedder Burnin'. Burnin', okay. Burnin', som bare, så prøv at høre den, altså, det synes jeg virkelig, det der omkvæder, det er sådan der, det er emotions. Okay, jeg tror ikke, jeg havde det for at være ærlig. Nej, men det er Coffee med Burnin', og hun var også fantastisk, også på Roskilde, hun var bare, altså hun var meget sympatisk, du stod bare der og tænkte, hvor du bare nice, og så var du sådan ung, sødlig kvinde, hun var ikke særlig gammel, hun kunne se, hun var helt overvældet over at være der med hele sit band, og det var en fantastisk oplevelse, lad mig sige det sådan. Så lad mig spille det her nummer, jeg håber, I kan lide det, men mest af alt, Ice, der skal kunne lide det, forstår du? Bossman ting. Hvad siger du, Ice? Det er faktisk vigtigt, som du kan lide den. Jeg synes det på nummer. Ja? Marshall, hun er rigtig dygtig Coffee, hun skuffer ikke. For ærlig, hun er sådan en person, hun skuffer ikke. Nej, hun er også meget musikal, synes jeg. Tro mig. Specielt stemme også, hvis du tænker over det. Meget, meget specielt. Jeg elsker at se videoer med hende. Det der, hvor man virkelig kan sådan... du ved, det er sådan... Der er et eller andet... Der er meget sorg i hendes liv, kan man sige. Sådan, det kommer fra hjertet af. Jeg glæder mig til, at du laver en sang. Nu har du lavet det der. Det har jeg lagt mærke til her, som du sagde selv. Du blev lidt ældre. Der sker nogle ting, og det er kun fest og farver. Jeg har lagt mærke til, at du begyndte på din rap-ting igen. Mm-hmm. Også med folk fra udlandet. Mm-hmm. Jeg kan se, at du pærer meget homage til, hvor du voksede op hen igen. Det er sjovt, jeg så et interview faktisk med Gilly, hvor han sagde, at jo mere og mere kendt han bliver, jo mere har han mere lyst til at bare hænge ud, hvor han er opvokset. 100%. Det slog mig faktisk rigtig meget. Det er som om, det er der, din safe zone. Det er der, hvor der ikke er alt det der fakeness. Der er ikke det, der, det er det der, hvor du faktisk kan ringe til en person og spørge ham om, prøv at jeg er i gang med at flytte, vil du hjælpe mig med min sofa, uden at han forventer noget tilbage. Præcis. Han bare gør det, fordi det kunne du ikke ringe til de der folk, du kender ind fra bymiljøet. Nej, han vil bare sige, åh, jeg kan ikke. Også bare være i byen. Du ved, det er også det, som jeg i starten, jeg sagde med Hillerød Østervang. Du ved, det er meget stille, det er dejligt, kan du følge mig, det, byen er på til tider, kan du følge mig, men du kan godt mærke det, når du så tager ud fra byen, og du er sammen med nogle folk derude, du ved. Og det, jeg har fundet, at jeg bedre kan lide at være bare derude, chill med folk, forstår du, stille og roligt, tage hjem igen, forstår du? I stedet for at være inde i byen, hvad skal vi lave, sidde i en café der, midt i strøtteret, godt og skadet. Også bare sammen med folk, der har travlt. 100%. Det er, når du sammen med folk, du vokser op og chill. Det der. Du ved, nogle af dem, de har ikke engang sociale medier. Kan du finde mig? Også det, forstår du? Du har samtaler med folk, du sidder og chiller, og det er en god vibe. Nogle mennesker, de vil ikke engang være med i videoen, forstår du? Ja, præcis. På de forskellige årsager, men det er, forstår du? Jeg synes bare, det er fedt at se. Men det er egentlig grund til, at jeg kom faktisk til at snakke om det. Det var faktisk bare, fordi jeg håber faktisk, og det kan jeg forestille mig, der gør, at der kommer noget musik fra dig, hvor du ligesom siger, okay, nu er tiden ind til, at jeg smider alt det her, og ligesom i interviewet lige i starten, hvor du fortalte nogle ting. Nu gør det igennem musikken, og ligesom laver noget, der er fra hjertet af. Altså ikke for det andet, ikke er fra hjertet, men hvor vi lige går lidt stik dybere. Ja, hvor jeg bare viser mig fra en anden side. For hvad er det, det er det, som jeg arbejder på, jeg har arbejdet på de seneste par måneder, fra start over til nu, du ved, ikke? Der var selvfølgelig det er også svært at skrive det. Det er det, men... Det er en anden måde at skrive tekster på. Det er det, men for mig, det har ikke været så svært, fordi du ved, der, jeg har altid haft det på hjertet. Kan du følge mig? Jeg har altid bare givet de her festlige og good vibes og galden tanker og sådan noget, det jeg har på hjertet. Det har jeg altid fundet på papir. Men alt det der andet, som du ved, det som jeg ikke fortæller folk, eller kun folk, der virkelig, virkelig kender mig, ved, jeg går igennem og ting, sådan der ting. Kan bare snakke, okay, nej, mand. Nej, det er fint. Ja. Sådan nogle der ting, du ved, der bare, det tidspunkt nu i mit liv, jeg er blevet ældre, og jeg udvikler mig rigtig meget, så folk, de skal også kunne kende den side, forstår du? Så det er musik, der er bag masken, forstår du? Ikke fordi masken på den måde, men du ved, bag det. Det var også måske nemmere at gøre det igennem musik, tror jeg. 100%. Rap versus synge. For at være ærlig, jeg er rapper, forstår du? Jeg synger jo ikke på den måde, jeg laver bare det, som min lyd er. Nogle er melodisk, jo. Jeg er bare melodisk, men jeg laver en lyd, så jeg vil ikke kalde mig selv en rapper eller en sanger. Jeg laver bare ice, forstår du det? Jeg laver men, det. Men så er vi også, altså, der hvor jeg fandt ud af, i starten der var det meget sådan noget afrikansk vibe og vibes og afrobeat og alle de ting. Og jeg sådan, okay, han har den, jeg kan også godt høre, der er nogle ting. Men så ser jeg bare den der cypher, du laver, den der, hvor jeg bare sådan, ja, du ved, sådan en pille cypher, tror jeg, der er eller sådan noget, hvor jeg bare sådan, alle der har set den, hvis... Dem, jeg tænker, der lytter med nu til allersidst, det er dem, der Ice Kid, fans. Og dem, shout-out til alle sammen. Det, og dem, der også forstår rap-movien og alt det der, det er dem, der altid
Altså det der sej for Pelle Pelle, hvor I skal gå ind og finde den på YouTube, ikke? Der viser du faktisk bare, hallo, hvis jeg har lyst, så kan jeg bare altså glemme alt det. Og du, jeg kan også høre det i din musik, der kommer nogle små ting, hvor der lige bliver lagt, jo, bare lige så I ved det. Det er ikke kun det her, der er også det her til folk, ikke? Hvilket jeg synes bare fucking nice. Der er faktisk en ret sjov ting. Jeg synes aldrig, jeg synes ikke, jeg kunne læse det nogle steder, de ting, jeg har researchet. Du har lavet en FCK-sang. Gulddansen jo, ikke? Og så kan jeg huske, du optrådte med den, da de havde vandt, og du stod op på scenen sammen med Yusuf Tutu, og jeg kan huske det der klip, det, som det var i går. Det var et af de sygeste klip, jeg har set i lang tid. Jeg kan huske, at jeg delte det alle steder, fordi der var så meget raw emotion. Det var fedt at se dig stå et sted, hvor folk ikke rigtig kendte dig, men alligevel tog du bare alle dem, og så lavede du bare en fest, og folk dansede fra alle sider, sang af alt det der shit, ikke? Men da I gik ind til det, og efterfølgende, har der været negative ting ved det? Fordi du skal forstå en ting, altså Brøndby-fans, er der flere af end FCK-fans? Jeg er ret sikker på, der er. Det er næsten 100% sikker på, der er, fordi Brøndby lavede... Jeg er næsten sikker på, altså jeg er jo selv FCK-fan, men du tænker på, Brøndby i gamle dage tog rundt i klubber i Jylland og lavede alle mulige sådan noget... Jeg kan ikke huske, hvad det var, sådan noget træningskamera. Og alene af den grund, sådan historiemæssigt, så er dem, som har fået børn, har så sagt til deres børn, du skal være Brøndby-fan, og hvor med København, for det meste, det er København. Og at Danmark er ikke kun København. Nej, det finder man ud, når man tager på tur. 100%. Men har der været sådan nogle ting, hvor I tænkte sådan, okay, det er godt, at vi vinder meget her. For dem, du ved, men... Altså sådan en helt strategisk årsag, sådan, det kan godt være, at vi måske ikke skulle tage et hold og lave en sang om et hold. Det var fordi, hvad så med Brøndby-fans? Begynder de bare at tænke, fuck det der shit, jeg skal ikke høre Ice Kid, eller hvis de pludselig på gaden en eller anden dag, jo, de fuck, du ved, hvad der er en fodbold, der er, det er følelser, og sådan noget. For at være ærlig, ikke? Altså. Jeg vil lige starte med at snakke om sang, fordi da jeg lavede sang, det var bare en mulighed. Jeg tænkte, der er ikke nogen, jeg har set gøre det før. Det var også en trendsetter, forstår du? Jeg starter bølgen, forstår du, og laver en fodboldsang. Hvem har gjort det? Også en sang, man kan danse til. Og det kan godt være, at rapperholdet FCK, kan du følge mig, men det er godt vibes, kan du følge mig. Du ved, så på min vej og på min rejse har jeg mødt rigtig mange folk, som har kunne lide det. Og også rigtig mange folk, som har været sådan der, du ved, rigtig, altså flest folk, som kunne lide det selvfølgelig, men næsten lige så mange, som er sådan der, jo, ej, så meget Brøndby-fan, og du ved, når jeg sidder sammen med folk og sådan noget, der, we don't fuck with that, forstår du, men for at være ærlig, så siger de også og siger til mig, det er en god sang, kan du følge mig? Men jeg kan ikke høre den, for jeg er Brøndby-fan. Jeg har med rigtig mange mennesker, og de siger det måske ikke præcis sådan der, men de har sagt det med hver deres måde. Jeg har siddet i lokaler, hvor folk spiller den, og Brøndby-fan bare sådan, sluk det der shit. Kan du følge mig? Jeg har også prøvet, hvor jeg har set folk, du ved, jeg har været til nogle shows, hvor jeg har set nogle folk, så kommer han lige frem, du ved, sådan noget gymnasier. Nogle har FCK-trøjer på, så lige står der bare 3-4 unge, hvor de sådan der, de står og laver fuck og sådan noget. Så tænker fuck mig, ja. Fuck mig, ja. Fordi jeg har altid tænkt over det, fordi når man gør sådan noget, så er der wins, og så er der loss og sådan et eller andet sted. Men jeg kan høre på dig, at du siger, at der har været meget mere wins, og det er også en af dine største sange, du nogensinde har lavet. Du sagde faktisk noget rigtig vigtigt i forhold til de to sidste spørgsmål, jeg har, ikke? Du snakker om det her med musikken og det vigtigste for dig og alt det her. Og nu har vi ligesom fulgt din rejse fra Hillerød til at tage ind til København, til at lave alle de her tracks, til at stå på scener, til at tage Sverige, alt det her. Men hvis man lytter til hele interviewet, hele den her rejse, du er blevet ældre, der sker så mange ting. Jeg synes, det har virkelig været en fucking fed rejse at være på sådan interviewmæssigt, men 100%. Også bare høre det hele og genfriste. Der var nogle ting, jeg ikke vidste jo, ikke? Selvom jeg ved rimelig mange ting om din karriere. Hvad er egentlig vigtigt for dig med din musik? Altså, fordi du skiller jo sådan meget, du skiller dig meget ud fra den danske urban scene. Ja. Altså, hvad vil du med den? Hvad er det vigtigste for dig med musikken? Det vigtigste for mig, det er at komme ud med mit budskab. Mm. Jeg vil gerne have, at folk de skal kunne forstå, okay, hvad er det for noget musik, jeg laver? Og hvad er det, du ved... Hvordan skal jeg sige det, mand? Jeg vil rigtig gerne have, at folk de skal forstå det. Og på samme måde, så vil jeg også bare gerne være en person, som... Den næste generation, de kommer til at tænke, for eksempel med afrikaner, jo, jeg har en, jeg kan se op til, musikalsk, jeg er ikke en rollemodel, forstår du? Det vil jeg også gerne sige, forstår du? Men hvorfor siger du det? Bare sådan, forstår du? Mange folk, de gør det twisted, forstår du? Mig, jeg laver min musik, hvis du ser op til mig, så ser op til min musik, forstår du? Det kan godt være, du synes, jeg er en sej person, forstår du? Men ingen mennesker er perfekte, kan du følge mig? Så jeg er ikke en rollemodel, kan du følge mig? Det ser jeg ikke mig selv som, og det vil heller ikke blive lagt på mig, forstår du? Men meningen musik er bare at sprede gode vibes og introducere folk til en ny lyd, de ikke har hørt før. Kan du følge mig? Så det må også være meget positivitet.
husk at danse og være glad og være på. 100%. Men der kommer det også det, de her... Det er jo det, der er med din musik. Prøv at tænke på, hvad musik kan gøre, hvad din musik kan gøre. Nogle gange folk har fucking nedtur på, og det har folk tit. Lige pludselig lægger den der sang, du har lavet. Det har været meget optur også at høre folk med hårde tider eller stramme tider, hvor de så kom ind og sagde til mig, at min musik den har hjulpet dem. Kan du finde mig? Der har også været shabs, der har haft det stramt med folk, der tjekker deres iPhone, og så hører de jalousi, og så tænker de... Nogle af de tungeste, jeg har hørt folk sige, yes, der tænker, tak for det FBI med min telefon. Kan du følge mig? Og det er også bare det at lave musik, folk kan relatere til. Kan du følge mig? Det er også en stor mening med min musik. Hvis du laver musik, folk kan relatere til. Yeah. Og så selvfølgelig... Du ved, det kommer heller ikke til at være fest og farver resten af mit liv, musik, kan du følge mig? Der er meget mere, der gemmer sig ind bag personen, end bare fest og farver. Der er ikke nogen, der kan fest og farver hver dag og være glad hver dag, kan du følge mig? Det er svært. Det er meget svært, kan du følge mig? Så der skal også være plads til det andet. Og det er en del af det, som jeg også gerne vil vise folk, ikke? 100%. Hvad er det i næste par skridt så for Lil G-Boy? Er det ikke svært at blive ved med at være varm? Hvad skal der ske? Hvad er jeres planer? Jeg ved, at coach, manager for ejer Cannibal Records altid har skøre movies klar, jo. Og du ved, hele holdet har, forstår du? Så når vi er et hold med skøre movies, forstår du? Ja. Så er det bare om at få dem fuldført og lave de der movies, men... Ja, skridt efter skridt, for at være ærlig. Jeg kan huske, du endda sagde det til mig på et tidspunkt for nogle år tilbage, hvis det ikke var her for nylig, jeg ikke huske det, du ved ikke? Du sagde til mig, du ved, at det er ikke svært at ramme den, forstår du? Det er svært med at blive ved, kan du følge mig? Præcis. Og hvis du lægger værk til en ting med mig, forstår du? For, altså, ærlig snak, jeg ikke ramte den, men du ved, jeg var i folks ører og folks øjne allerede fra Coco Chanel af. Det var min første single, du ved. Det var allerede der, hvor folk begyndte at sætte mig op med folk, der lavede dancehall og dit. Og jeg var sådan, jo, jeg gør bare mine ting, kan du følge mig? Jeg var ung der, og folk de var sådan allerede, jo, det er det vildeste dancehall og bam. Så bare lige for at huske de spørgsmål. Ja, men bare snakke det. Det er snak på podcasten, hvor vi bare snakker på. Der er ikke så meget. Nu vil jeg bare at blive ved med at holde mig... varm, for jeg føler stadig ikke, at jeg har givet folk det der... Dit fulde potentiale. Rigtig fra hjertet, prøv. Jeg mener, jeg har virkelig ikke givet folk de der sange, forstår du, hvor I virkelig kommer hvorfor til at tænke. Hvorfor er det, artister gør det? Jeg ved ikke, prøv. Jeg sværger, hvor du mange artister, hvor jeg ved. Det var ikke meningen, den skulle ud først. Er du dum eller hvad? Kan du finde mig, det er så sygt, at jeg havde en helt anden sang, der boblede, hvor men jeg tænkte... Men er det, fordi I sidder så meget med jeres musik? At til sidst bliver I træt af det, og til sidst er det sådan lidt, du ved, men mennesker udenfor har jo ikke hørt det. Og så føler du det nye, du har lavet, det er bedre end det, fordi det er nyt, og det er frisk, du har ikke dræbt. Er det derfor? Både over, fordi mig bliver aldrig træt. Eller er der nogle gamle sange, hvor du ikke har udgivet dem endnu, hvor du ved, okay, den her, den gemmer jeg. Det er også bare måden, man arbejder på. Der er nogen, der laver en sang, og så lægger den ud. Så laver de en ny sang, så lægger den ud. Okay. Mig er sådan, at jeg stabler bare op, forstår du? Jeg laver bare så meget musik som muligt, så tænker jeg, okay, de her 4-5, de kunne være sindssygt, så laver vi en EP, du ved. Og så lige pludselig, så har jeg lavet den EP, så laver jeg lige pludselig en sang næste uge, så tænker jeg, den er så varm, at den skal på EP'en, kan du følge mig? Er du på en album, tænk snart, eller hvad? Ingen ved, jeg ikke rører. Så skal vi lige prøve at lave en sidste ting, okay? Jeg laver mange sange, fordi vi er faktisk ved at blive færdige. Okay. Og jeg vil først og fremmest sige tak til dig. Tak fordi du måtte komme. Tak fordi du faktisk åbnede op. Jeg var faktisk rigtig i tvivl om i dag, inden jeg kom. Da jeg sad og researchede, og i går også, og sådan, jeg vil være den, du åbnede lidt op for nogle ting, og så er jeg kæmpe respekt for det. Jeg ved, hvor meget det betyder at være det, og gøre det for 100%. En person som dig også. 100%. Og så håber jeg, at alle dem, der har lyttet med, synes, har det været rigtig fedt. Så I må blive ved med at komme med konstruktiv kritik og anmeldelser, og dele det til jeres venner, fordi podcasten faktisk i dag ramte 9. plads overall podcast, hvilket er rigtig stort. Ja, tak. Sindssygt. Det er meget sådan, fordi du vil tænke, hvor man er op mod sådan noget, masser af monopolet, Peter Falktoff, alle de der bare, altså masser af monopolet, bruger man det i en podcast, ikke? De kan sælge Royal Arena med en podcast. Sindssygt. Altså, det er sådan nogle movies, vi har op i movies. Sindssygt. Så kæmpe stor shout-out til alle folk. Nå, men jeg skal til fodboldkamp nu. Yes. Første kamp i 3 måneder, så ønsker mig lige held derhjemme og også, hvis I hører den. Held og lykke, gør din ting, man. Jeg er fucking dårlig til bold. Nej, okay. Hvad laver du der? Bror, man, du har taget en sang med. Ja, det har jeg. Fortæl mig lige, hvem Northside Benji er, fordi mine fætter og hans venner, der er lidt yngre, de spiller der også tit og sådan noget. Northside Benji, han er en ung artist, tror han er 21, han er fra Toronto, og meget undervurderet, du ved. Han er blevet, jeg ved ikke, hvordan det hænger sammen, men han er sådan halvt om halvt blevet co-signet med Nines i UK. Du skal faktisk tjekke det der Fire in the Boot med Northside Benji of Onions. Den har jeg ikke set i Murder, bror. Murder. Okay, det skal jeg bare se med det samme. Han er artist, som... Han lægger bars,
men melodisk, forstår du? Okay. Så han synger lidt over det, forstår du? Men han ligger bas på bas på bas på bas. Okay. Og det er sådan noget, jeg fucker med, forstår du? Og det er også det nye med mig kommer til at være, du ved, mere bas, mere dybere ting, men stadig med melodi, forstår du? Switch up, nogle gange rap, nogle gange melodier. Så, men, og du har taget nummer Levels med? Levels med, Fee Houdini, rest Houdini, in peace. Ja. Det er hans gode ven. Nå, han okay. Lige, han... Det er bare navnet Houdini. Ja, det, det, man tænker, folk laver en Houdini for festen, ikke? Han har lavet en Houdini for verden, okay, man. Rest in peace for ham også. Rest in peace. Her for nylig faktisk lige en to år siden. Lad os slutte af på det. Ja, ja. Og igen, tak til alle, der lytter med. I er sindssygt, hvis I stadig lytter med, men det gør de. Det har vi jo fundet ud af, at folk gør. Det gør de. Det kan vi se på statsene. Præcis. En sidste. Er du dum eller hvad til folket? Er du dum eller hvad? Let's go.